Ja, men tak fordi jeg må komme. Jeg hedder som sagt Kjeld, og jeg arbejder i Dubex. Jeg satte et par billeder på heroppe, fordi jeg er sådan en, der husker i billeder. Jeg husker alt visuelt, og et billede siger mere end 1000 ord, siger man jo, ikke? Og det er lidt af, hvad jeg går og laver i min fritid, så man kan se, at jeg har nogle meget sunde, fornuftige fritidsinteresser. Hvis der er noget, hvor jeg er uden for at dyrke sport, så er det det der hver 20. år. Jeg har faktisk lige spillet fodbold og brækket benet, også hver 20. år, ikke? For et par måneder siden. Jeg har en fortid i IBM, hvor jeg passede på IBM's kunder og var Hansen Ejs, når nogen blev hacket der og har bygget deres infrastruktur. Og så er jeg i dag i Dubex, hvor jeg er i incident response teamet, så jeg rykker ud, når der er nogen, der bliver hacket, eller hvis nogen bliver DDoS'et, eller vi kommer tilbage til, hvad de her ting er. Men altså nogen, hvor der er et eller andet med cyberkriminalitet at gøre. Og så er jeg også konsulent og arbejder med firewalls, med checkpoint firewalls, et specifikt mærke. Men nok om mig. Lidt om det her, man kalder for adversaries på engelsk, vores kunder. Det er dem, der holder mig beskæftiget. Det her, det er alle de her forskellige hackergrupper, som man har givet navne. Det er dem, man tit hører om derude. Men i virkeligheden, så de hacker her, det er sådan noget statssponsoreret. De er virkelig professionelle. Dem, der er flest af, det er man siger, mænd i 20'erne fra Østen af, som har købt sig til et eller andet hackerkit. Eller også så er det i dag robotter, som angriber os. Hvis man kigger lidt på de navne heroppe, så er der faktisk lidt sjovt i det. Det er, at alle dem, der kommer fra Rusland, de hedder noget med bear, ligesom fancy bear. Og dem fra Kina, de hedder noget med panda. Og hvis de er fra Iran, tror jeg det er, så hedder de noget med kitten. Og sådan har hvert land fået en eller anden form for dyrenavn i den verden. Måden, man finder de her hackergrupper på, det er, at man går ud og laver en masse data mining. Man samkører en masse data, man kan se, hvordan de hacker, og hvad for nogle tools de bruger, og så giver man mit navn. Og mange af de her ting, som man gør for at finde de her navne, det er faktisk noget af det, I har i jeres virksomhed. Det er meget det, som almindelige virksomheder, de går ud og køber for at beskytte sig mod hackerne. En firewall bare, og en logfil fra en firewall. Der er også noget, man kalder for en honeypot. Det er sådan en maskine, der ser ud, som om den kan hackes. Og så når hackerne går i gang med at lave deres ulykker, så kan man se, hvad de laver. Og de tror, det går godt, men det gør det ikke. Og hvis de uploader nogle filer, noget de skal bruge, så får man kopi af det. Og selvom de sletter det, har man kopiet og kan analysere og se, hvordan de virker. Jeg har en masse af de her honeypots kørende. Jeg har udvalgt mig 10 forskellige porte at lytte på, eller 10 forskellige funktioner, sådan noget som IP-telefoni og databaser og field transfer og hjemmesider. Og så sidder jeg og kigger på, hvad der kommer ind i de her. Jeg bruger noget, der hedder Modern Honey Network til at samle alle informationerne. Og det giver mig sådan en baggrundsinformation om, hvad det er, de har gang i derude, robotterne eller hackerne. Og det gør så, at i mange tilfælde, så er vi et skridt foran i mange af de angreb, som de laver, hvor vi godt ved, hvad det er, der foregår. Det her, det er min kaffemaskine derhjemme, og det er en af de største trusler, vi ser i øjeblikket. Ikke lige min kaffemaskine, men det her med, at man køber et eller andet, man sætter på nettet. En Internet of Things. Min kaffemaskine, den har fået et trådløst netværkskodeord til mit netværk derhjemme. Så hvis nogen hacker min kaffemaskine, så kan de også komme på mit trådløst netværk. Og kaffemaskinen, den har fået internetadgang, fordi når jeg er på vej hjem, så skal min telefon fortælle et eller andet sted ude på nettet, at jeg er på vej hjem. En GPS-lokation, kaffemaskinen skal høre det, og begynder at brygge kaffe, så når jeg ankommer, så er der kaffe, eller når jeg stopper om morgenen. Så derfor er den på nettet. Og jeg kan godt se, det er uheldigt, hvis nogen hacker kaffemaskinen og kommer ind og får fat i mit netværk derhjemme, og min kone og børn og alle mulige data. Ikke? Og de her Internet of Things, det her det er dem, der laver dem. Det er vendors. Det går nok fra 2016, men der kommer lidt flere til, der går lidt fra. Det er dem så, de bedutter, de laver, der skal på nettet, hvor de vil gerne have en IP-adresse. Det som man bruger på nettet for at kommunikere. Og fælles for mange af dem her, de var, at det, der er det billigste produkt, det køber de og laver deres produkt ud af. For eksempel et kameramodul med Telnet i, som er en ukrypteret protokol til at styre et webkamera. Og tog man så alle de her vendors webcams af forskellige mærker, og kiggede på, hvordan man skulle logge ind i dem, når man har sat det til nettet derhjemme. Man vil godt kunne se, hvad der sker i garagen, når man er på arbejde. Jamen, så var der kun 61 kombinationer af login og password, lige når man satte det til, altså default passwordet, ikke? Login med admin, eller root, eller hvad det hedder. Og hackerne, de gjorde så det, at de akkumulerede de her lister op, fik lavet den her 61 kombinationsliste, og så begyndte de ellers bare at hacke løs ud på nettet derude, for at opbygge det, man kalder for et botnet, altså for at få inficeret en masse kameraer, som de kunne fjernstyre. Det her, det er et screenshot fra, at jeg har sat sådan en falsk Internet of Things op på nettet, som emulerede et kamera. Og så kiggede jeg på, hvor lang tid gik der egentlig, før de begyndte at angribe den. Der gik 3-4 sekunder, så tænkte jeg, det er et tilfælde. Men jeg prøvede at hive den af på flere gange og kunne se det samme mønster. Det var, hvor der kørte en kampagne for hackerne, hvor de var ved at inficere kameraer. Så derfor var der rigtig mange. Og 94 sekunder efter, der havde de prøvet alle login- og password-kombinationer af.
Og det vil sige i praksis, hvis jeg købte mig et webkamera af den modeltype, som brugte det her modul, så havde jeg 94 sekunder til at skifte kodeordet. Og hvis ikke jeg kunne nå det, når jeg satte den til at finde webinterfacen og skifte kodeordet, så var der andre, der havde været inde før mig. Inficerede kameraet med nogle bagdøre, noget så de kunne fjernstyre ting, og så kunne de opbygge en masse af de her services, som de sælger. For eksempel at kunne lægge hjemmesider ned med det, man kalder for DDoS-angreb. Distributed Denial of Service. Hvor man får alle de her kameraer, der bliver hacket til at angribe et eller andet ude på nettet, samtidig så det går ned. Jeg så også på min FTP-server, filoverførselsserver. Det er igen også noget ukrypteret. Der dukker der rigtig mange filer op, som blev fanget i en teknologi, man kalder for en sandbox-teknologi. Det er de tre filnavne der, som jeg fik fokus på. En sandbox-teknologi, det skal I prøve at forestille jer lidt som en mundskænk i gamle dage, som smagte på maden, inden kongen fik den. Så det er bare ikke maden, den smager på, det er filerne. Så det er PDF-filer, Word-dokumenter og andet, som den tager, pakker ud og åbner og ser, hvad sker der. Og hvis et PDF-dokument begynder at skrive på harddisken og rette i registry og slette en masse filer, så får I den ikke. Sådan fungerer en sandbox. Så da jeg så kiggede på den her sandbox, eller på de filer der, så kunne jeg se, at det var ret tit, de kom. Og det var da underligt, at de havde fundet min FTP-server. Det er en FTP-server, hvor man bare kan uploade filer uden at skulle logge ind. Det er det, man kalder for en anonymous FTP-server. Så jeg satte mig for at prøve at kigge lidt på, hvordan de arbejder. Og det første, som hackerne gør, det er, at de gider ikke selv gå ud og kigge på nettet efter ting og finde det. De går ud i sådan nogle søgemaskiner, ligesom Google, bare for metadata. For eksempel metadata er sådan noget, der ligger bagved. Og det kunne for eksempel være en FTP-server eller en webserver af et eller andet specielt mærke. Og det her Zoomai, det er en kinesisk søgemaskine for metadata. Og det her, det er en amerikansk en fra University of Michigan fra 2015. Og så er der Shodan.io, som også er en amerikansk. Metadataen kan man søge på. Skal I se en gang. Det ser sådan her ud, når man søger efter det. Så der kommer en hel masse tekst frem. Og Google, når de indekserer hjemmesider, så kommer der også en masse tekst fra hjemmesider frem. Og her kan man så se nogle IP-adresser også her. Og her, jeg har søgt på Danmark og Windows. Og så finder jeg en masse Windows. Og dukker der en Windows XP op, som man ved ikke bliver supporteret af Microsoft længere og kan hackes. Jamen så er den jo på listen. Sådan et slags sølvfad for hackerne. Hack løs, her er der en Windows XP. Og det er Shodan, der helt gratis leverer den oplysning til hackerne. En metadata er en typisk metadata er sådan en, man får i mails. Når man får en mail, og man har blokket billeder. Jeg ved ikke, om I kender til det her blok billeder i mails. Men her har jeg blokket det billede, der er deroppe, hvor det grønne kryds er. Og det gør man, fordi at lige snart jeg åbner mailen, så bliver det billede hentet et eller andet sted fra. I det her tilfælde, så er det jo Blockbuster, som har en server, hvor billedet ligger på. Og når jeg trykker åbner min mail, så kan Blockbuster se, at det er lige det øjeblik nu, der åbner Kjeld sin mail, fordi jeg henter billedet ud fra dem. Jeg har set en eller anden film her, Dræberne fra Nibe. Men problemet med at hente det billede, det er også, at min metadata, som jeg ikke lige umiddelbart tænker over, den ligger i min browser eller mit mailprogram og bliver fortalt til Blockbuster. Det kalder man for en user agent i det her tilfælde. Det er den her lange streng, der står herude. Og den fortæller så, at i Kjelds tilfælde her, så har han kørt Chrome-browseren, og han har kørt Windows 10. Og hvis hackerne laver spam-kampagner og sender jer nogle mails med nogle ligegyldige ting, I åbner dem og I viser billeder, så ved de, hvad er jeres IP-adresse? Det kan de jo se, for den henter et billede. Hvornår gør I det? Hvad for en browser har jeg? Hvad for et operativsystem? Så har de fire gode metadata, som de kan begynde at bruge til noget. Når der så kommer et exploit, en måde at hacke en Windows XP eller en Chrome 62-opdatering, så går de ud og tager den måde at hacke på og fyrer af mod det, der er på listen, som de på forhånd har probet. Det her er et eksempel fra Dubix' phishing-kampagne. Vi kører sådan nogle, hvor vi sender spam-mails ud og leger lidt, vi er hackere. Og det, man kan se her, det er, at jeg i realtid er sat ned i hastighed, men der kan jeg oversætte alt det, folk de klikker på, hvad de har udstyr. Har de Internet Explorer, Firefox, Chrome? Gør de på en telefon, en tablet eller noget andet? Og der kunne jeg se, sidste gang vi kørte den, det er 7.500 brugere, der klikker løs her, at 70% af dem, det skal så sige, 70% af dem, de åbnede alle sammen mailsene derhjemme efter arbejdet. Og de har udstyr, som ikke er patchet, som ikke er up-to-date, som umiddelbart kunne svares på, når de trykker på linket, med et eller andet form for automatiseret hacker-tools, som så sender det exploit, der passer til det, de har i hardware derhjemme. Og så har man overtaget deres device. De her hacker-tools, det jeg viste før, det er noget, der hedder den her, det hedder Metasploit, og det grafiske, I kan se heroppe, det hedder Armitage. Det gør en i stand til at være elite-hacker, uden egentlig at have ret meget forstand på at hacke, fordi toolet gør det hele for en. Det her, det er exploit databaser, der viser metoden til at lave og hacke og exploit og komme ind i andres computere.
Og der kan man simpelthen gå ud og søge på for eksempel Windows eller Apache, eller hvad man nu end søger på metadata, og så dukker det frem, hvis du har den og den version af det her program, så gør du sådan og sådan for at hacke det. Og det her hackertool for før, det er for autoopdateringer. Man kan køre en autoopdatering, så man får de nyeste hackermetoder, hver gang der bliver fundet noget nyt. Hvis man ikke kan komme ind, og man gerne vil ind, så kan man gå ud på sådan nogle sites som noget, der hedder Serodium. Og så kan man købe sig det man kalder for zero-day exploits, altså ukendte exploits. I har sikkert hørt om, Java skal opdateres hele tiden, og Flash. Så kommer der en ny opdatering til Flash, og en ny opdatering. Når der bliver fundet en opdatering, som ikke bliver fortalt, så kalder man den zero-day, så er det til salg ude på Serodium. Man kan se priserne på exploits for de forskellige operativsystemer derude, og for de forskellige telefontyper. Og så kan man også se, hvad der er dyrest. Og det, der er dyrest, det er også det, der har den bedste sikkerhed. I det her tilfælde, der kan man til mange overraskelse, faktisk også min, se, at Windows 10 er markant mere sikker end alt andet derude. Det er også mere sikkert end Linux. Det kan man se på priserne. Og her kan man se, det er så ikke så overraskende, at for eksempel et exploit til en iPhone, det koster 10 millioner danske kroner. Og det er ikke engang til en iPhone, der er opdateret. Der er ikke nogen exploits til salg. Og til en Android, der koster det 1-2 millioner. Og det giver jo et hint om, at dem, som har en iPhone eller et Apple-produkt, har en markant højere sikkerhed end dem, som har en Android-telefon. Hvis man som hacker er doven og køber sig til de her metadata, så kan man få her nogle priser for, som eksempel. Så kan man få 1 milliard søgninger fra Shodan af om måneden på $499 om måneden. Og så skal man bare tjene $499. Og det gør man så ved det her auto-hacking, og så laver man det om til services, som kan sælges. For eksempel en, der sender spam-mail. Din computer, din computer, din computer. Det er 3 mails. De sender kun en enkelt hver, og så inficerer man millioner af mennesker, eller hvor mange man nu end kan få inficeret. Og så kan man sende millioner af mails ud hele tiden. Og jeg kan ikke gå ud som incident responder og stoppe million menneskers telefoner ja, eller PC'er i at være inficeret. Men hvis det er en enkelt server, der sender en million mails, så kan jeg godt stoppe det. Så det er altså noget, de kan holde kørende længe, og kan tilbyde sådan nogle spam services, lige så længe de næsten gider. Jeg gik ud og lavede en søgning. Jeg har haft meget fokus på Danmark her på det sidste. Prøv at finde ud af, hvor sikker er Danmark egentlig. Og så søgte jeg på de her FTP-servere. Jeg ved ikke, om I kender begrebet NAS. Det ved jeg godt, hvad det er, ikke? Altså en netværksdisk, man sætter på nettet, hvor man kobler sine filer. Mange NAS'er i dag, de har også FTP-servere i sig. Så kan man lægge sine filer, når man ikke har plads på harddisken på sin computer. Remote desktop, det er typisk der, når man får helpdesk-hjælp, ikke? Og webserver dernede, det er ganske mine hjemmesider. Men det er ikke helt almindelige hjemmesider, jeg har søgt på. Det kommer lige tilbage til. Jeg har gjort det samme, som Shodan gør og Census. Jeg er gået ud og scannet hele internettet, men jeg har ikke scannet hele internettet, jeg scannet Danmark. Og der findes nogle tools, som har udviklet sig sådan gennem tiden, så man kan scanne hele internettet, hvis man har båndbredde nok på 5 minutter. Hele internettet. De her tools, de startede som sådan noget, som hed Nmap, og så blev det til Zmap og noget, der hedder Marscan. Og går man ned på McDonald's-nettet og vil scanne Danmark, så tager det 2,5 time på en 100 megabit. Cirka 2,5 time. Hvis man, her er lidt nørdekode, hvis man spørger RIPE, som er sådan et internet register sted, hvor de deler IP-adresser ud i det gule område deromme, så får man en liste af alle de danske IP-adresser. Det svarer lidt til telefonnummer. Og det ser sådan her ud. Der er cirka 12,5 millioner danske IP-adresser. Og det er ikke noget, der ændrer sig så tit. Det er det, man har at dele ud af. På dem, der scannede jeg så for remote desktop med et script, jeg selv lavede og nogle forskellige tools, for at se, om det passede med, at Shodan siger, at der er en 5-6.000 remote desktops derude. Det ser sådan her ud. Det er ikke fordi, jeg er fuld, at det kører lidt rundt på skærmen. Det er en håndholdt telefon, jeg står og filmer min computer med. Der popper de her remote desktops op. I kan se, der er login prompt på dem. Hvis man nu er i, har I hørt om det her EU-dataforordning, GDPR's verden, så er det jo ret nemt for en hacker at gætte et login og et password her, komme ind i en maskine, hugge nogle data, og så afpresse en virksomhed. For at hvis ikke at man får penge, så lægger man data ud på nettet, og så skal de betale den her kæmpe GDPR-bøde. Og lidt tilsvarende kan man også lave det omvendte brute force-angreb, hvor man kan se, at der er nogle brugere der allerede er angivet, så behøver man kun at gætte password. Men hvis nu det er et firma, som har et eller andet login med et domænenavn, dr.dk, ikke? Så ved man, at alle medarbejderne har 3 bogstaver, AAA, snabel-A, dr.dk, AAB, AAC, AAD, og sådan bliver man bare ved, og så vælger man et godt kodeord, så man tænker, det er der nok en eller anden af dem, der har. Vinter 2017, fordi vi er i 2017 eller 18, og så prøver man alle sammen af, og så er der en af dem, der har det kodeord, så er man inde. Så er der ikke nogen bruger, der bliver låst, og så kan man komme ind og hugge nogle data. En af de ting, jeg fandt derude, det var blandt andet sådan en her. Jeg har noget samarbejde med nogle journalister, som også prøver at sikre Danmark, især med fokus på sådan noget som medicinsk information.
som flyder ud. Og det her, det var en fyr, der havde sat en server op, som skulle lave sikker transport mellem det ene og det andet sted i Danmark, for Danmarks National Biobank. Jeg har hørt om det der med kineserne, ikke, der fik en CD med alle vores oplysninger på. Lidt det samme. Han påstod, der ikke var nogen data i flow, og han fik den hurtigt lukket ned. Men sådan en dukker op, og det, jeg har markeret ud her, det var faktisk de login-navn på de personer, der arbejdede med det. Og dem, de blev kontaktet af de her journalister, og de vidste ingenting om det. De var bare blevet brugt som eksempler på, at de skulle til at bruge det en dag. Så der dukkede også på min webserver, scanning, der dukkede også en hel masse specielle hjemmesider op. Og det her, det er ganske almindelige hjemmesider, men det er ikke helt det, som vi er vant til som hjemmesider. Det er hjemmesider uden navn. Altså det er webserver, som ligger og lytter på den rå IP-adresse. Normalt så vil man jo skrive www.etellerandet.dk, og så kommer man ind på den virtuelle server, som der ligger bag IP-adressen, men har det navn. Og så kan der være rigtig mange hjemmesider på en IP-adresse. Og her har jeg så bare søgt på de rå IP-adresser. Det viser sig, at der er mange, som ikke ved, hvordan man konfigurerer en webserver. Og så lægger noget til at lytte på den rå IP-adresse, og så har de også en 3-4 andre navne, som ligger og kører. Det er faktisk min server, jeg fandt mig selv der også. Og de ting, de sætter ned og lytter på, det er skræmmende. Jeg har ikke taget alle de vildeste eksempler med. Det er et spil, der er på hjemmesiden, hvor man kan skyde alt ned på den. Men jeg fandt blandt andet den her. Det er et sted over Jylland, hvor man distribuerer fjernsyn til et ret stort område. Og det her, det er sådan en, der måler kvaliteten af fjernsynsudsendelsen, signalstyrkerne. Det her, det er de pakker, man har købt sig til, med stor, lille og mellempakke. Og det her, det er så et sted, hvor man kan slukke for fjernsynsudsendelsen. Oppe i toppen kan man disse, dernede kan man skrive en eller anden sjov tekst, som kommer op på skærmen, hvis man slukker for det. Ikke? Jeg ved ikke, om I kan huske UC nytårsaften her for et par år siden. Man kunne godt forestille sig, at nogen sad og legede med de der hjemmesider. Der er ikke nogen login og password til. Det er bare en hjemmeside. Det kunne være, det var et spil, der var på hjemmesiden. Det ved man ikke, og så fik man lige lukket for hele fjernsynsudsendelsen her. De efterforsker stadigvæk UC-sagen, de ved ikke helt. Der var en eller anden 57-årig, der blev prosecuted, men altså de frafaldt igen. Jeg ved ikke, hvordan det går med det. Der dukker også den her op. Det er en SCADA, altså noget elektronik, der kan styres over nettet. Og det viser sig, der står noget med brugsvand og radiatoranlæg og omklædning, damer og svømmebad, at det var sådan en svømmehal, der også var over i Jylland et eller andet sted. Hvis man kan genkende billederne, så er man skrab. Og det viste sig, at det var den her ud til højre, en SCADA-enhed, der var sat på nettet, som var sat op til access pointet, og så havde man forwardet alle porte, altså givet adgang ud for internettet til den her DIMS, så man kunne sidde ude et eller andet sted derude og konfigurere det, I så før, med flotte billeder og andre ting. Og så var det meningen, at den skulle styre den her maskine, som blander ting i vandet for at rense vandet. Og ham gutten, der sad og konfigurerede det her, jeg ved ikke, om man kan ane et firma nede i hjørnet, det er et uheld, det er kommet på. Dem snakkede jeg med, men de mente, at det alt var fineste orden, fordi det var kun mens de konfigurerede det var på nettet. Så det var jo ikke mere end et par uger eller en måned. Men der kan man altså slukke for vandet i svømmehallen, og man kan tømme et hårfilter ud i badebassinet. Man kan også tømme badebassinet, hvis man vil det. Og så er der sådan to her i midten, hvor man kan se, at man kan skrue på saltsyren og kloren. Og det var simpelthen lavet sådan, så hvis man højer musikknappet, så kunne man sige override, og så sætte den til max. De påstod jo selv, at de havde købt det her system for at fyre nogle folk, så det blev billigere at være i svømmehallen. Så skulle de ikke gå ud og gøre noget, og den kunne måle det. Og det lyder lidt mærkeligt, ikke? At man fyrer folk, og sådan, at den ikke kan blande ting i vandet. Men altså, I kan forestille jer, hvis man skruer fuldt op for klor og saltsyre, hvad der kommer ud af det, ikke? Der kommer nogle ret giftige gasser. Og det kunne børn, eller hvem der nu end sad og kiggede ind på hjemmesiden, bare sætte i gang. Så scannede jeg så også Danmark for de her FTP-servere. Og der kunne jeg så konstatere, at der var ca. 700 anonymous, altså FTP-server, man bare kan logge ind i. Det, man kalder for en gæsteadgang. Og så lavede jeg det, man kalder en DIR i Windows-verden, eller en listning af alle filer på dem, rekursivt. Så giv mig bare alle jeres filer, bare som tekst. Og så kiggede jeg på de her tekster, hvad der stod. Og altså, I kan se, der er nogle eksempler her i baggrunden. Ikke? Og hvis man skal tage teksterne, hvad der er pålydende der i directory-strukturen for givet, at det er rigtigt. Men så lå der GPO-skript, som er sådan nogle, man kører, når, altså group policies, ikke, når man logger ind i firmaer, som så ud som om, at de blev brugt af et firma, som ligger på en NAS, der er åben. Det vil sige, jeg kan putte hvad som helst ind, der sker, når folk logger på deres computer. Ikke? Der lå ejerpantebreve, der lå adgangskoder til banken. Altså der lå regnskaber, produktionskoder, sourcekoder, kørekort, pas, sygesikring, psykologregning, den synes jeg er lidt uheldig, ikke? Back op af telefonen. I sådan en, der ligger der også en SQL Lite database, når det er iPhones. I den, der står alle koderne til ens Wi-Fi, hvis man er til den slags. Og
billeder og chatbeskeder og alt hvad omkring folks liv, det ligger der, adressekartoteker og lønsedler. Så jeg kan godt se, det er ikke svært at være hacker i dag, hvis man går ud og kigger sådan her på det. Hvis man skal stjæle en eller anden identitet for at bruge det til et eller andet, man skal lave ulykker med. Det tager 10 minutter at gennemløbe sådan nogle filer der, for f.eks. ord og kørekort at finde. Ej, nu skal jeg sige, jeg har ikke hacket. Hvis jeg havde prøvet at logge ind på de her FTP-server, så havde jeg fundet mange tusind, det vil jeg tro, som jeg ville kunne komme ind på. Ja? Jeg vil bare lige glemme at sige før, hvis nogen har nogle kommentarer om spørgsmål, det vil rigtig gerne have. Så vil mange af brugen på brugen, det vil jeg også høre derude bag skærmen. Så kommer jeg over. Jeg fandt også det her program derude, som ligner, altså igen, jeg prøver dem ikke af. Jeg ser, hvad der ligger inde i filen, og kan se, at det er et program til at søge i en anden form for patientjournal. Og der ligger login og password, og SA, det står for System Administrator, jeg skulle lidt tilbage. Og det er også uheldigt at lægge det ud, der ligger IP-adresser her til at spørge, ikke? Kan vide, hvad man får fat i, hvis man prøver det af som hacker. Det er ikke godt at vide. Jeg fandt også den her. Det var en fyr, som arbejder med IT. Hans CV lå der, alt lå der, så man vidste, hvem han var. Ham har vi også kontaktet. Det er ikke så tit, vi kontakter folk, når vi finder noget. Men hvis det er noget, som har noget med infrastruktur Danmark at gøre, så gør vi det alligevel. Fordi det første, de spørger, det er, har I hacket os? Vil I sælge os noget, eller prøver du at afpresse mig? Og så siger man nej til alle tre ting. Jeg ringer altid som privatperson, og ikke som en fra Dubex af. Og jeg laver også de her undersøgelser som privatperson, fordi jeg helst ikke vil blande Dubex ind i et eller andet, hvis der nogen kommer og siger, at jeg har prøvet at hacke nogen derude. Men ham her fyren, han blev altså kontaktet, og han havde secure shell nøgler liggende til over 80 samfundskritiske servere i Danmark. Og der lå flere private keys derude, og alt lå serviceret, så man egentlig bare skulle dobbeltklikke på de rigtige steder, og så var man inde på de servere. En ting, som også er spændende, det er, når man sidder og kigger på de her fillister, så er der nogle filer, der går igen. Jeg startede jo med at nævne de her tre filer. Der ligger en, der hedder PhotoSCR. Og det var, fordi jeg havde fundet de her tre filer på min FTP-server. Så ja, jeg kan lige tage et par flere eksempler. Jeg fandt også nogle medicinske data omkring forskningsresultater og billeder af folk og organer og beskrivelser af folk og sådan psykologiske ting, som man tester med. Og jeg kan fortælle jer, at jeg tror, det er DTU og Københavns Universitet, de er rigtig slemme til at få lagt data ud i deres personlige shares, altså sådan noget tilte et eller andet på en webserver, som de sidder og forsker med, som de ikke tænker over, det bliver indekseret af Google, og man kan søge på, eller andre søgemaskiner, som leder efter metadata. Men jeg kiggede på en her, som var en lageroptælling. Der lå rigtig mange af de her fødevarebutikker, og der lå nogle af de samme filer i alle sammen. Og der kan I se, at 11 filer, det er deres egne, og 18 filer, det er noget, som nogen udefra har uploadet med virus i. Og de kalder de her filer sådan noget som PhotoSCR, InfoZip og Image IMG001. Og det er simpelthen fordi, at så image 001, den ligger øverst, når man så skal se sine billeder, så klikker man på den, men den hedder ikke JPG eller billedfil til efternavn, den hedder exe, og så får man kørt et eller andet skidt på computeren. Så hackerne har gjort det, de har automatiseret det, lidt ligesom jeg scannede, så finder de FTP-serverne eller NAS'erne, så lægger de deres viruser op, og så sker der to ting. Det ene det er, at de venter, og når folk så tager backup af deres gamle PC'er, som de har, og får en ny af virksomheden, så bruger de deres NAS derhjemme, for virksomheden stiller ikke noget til rådighed for at kopiere data over. Det er der mange virksomheder, der ikke gør. Så ligger det på NAS'en, så har hackeren også adgang til det, og nogle gange skifter han filer ud på NAS'en, fordi man kan skrive på den. Og så tager de og kopierer backup'en over på deres nye PC, og så slæver de med op på arbejdet, og så inficerer de hele arbejdet med en eller anden kryptominer eller kryptologger eller noget andet virus. Og så står man der og klør sig hovedet og tænker, hvordan fanden kom den virus ind? Det var ikke via mail. Vi kan ikke finde ud af, hvordan den er kommet ind. Og så er det en eller anden medarbejder, der har slæbt den ind på sin sprit nye PC. Når hackerne kommer ind på en PC, så har de lavet sådan et servicekatalog, ligesom jeg sagde, at sende spammail ud, hvor de har omkring de her 35-36 ting, som de kan gå ud og sælge. Altså det kunne være likes på Facebook via ens computer eller ens profil. Det kunne være at hugge ens kreditkort. De er virkelig kreative. Så de her services kan man gå ud og købe ud på Tor-nettet, The Dark Internet. Jeg kommer lidt tilbage til den lidt senere. Men deres formål med at komme ind i PC'en, det er altså så vidt muligt at lave den om til noget, der kan fjernstyres. En bot kalder man det, eller robot. Og så kan man også gå ud og sælge bots. Så hvis man har brug for at bygge sig sådan et botnet, hvor man kan styre en masse maskiner, så er det bare ud og købe løs. De koster, det er sådan noget med, er der priser på her? Nej, det har jeg ikke. Men et par $100, så kan man starte sit botnet op. Og hvis man vil have et for free, så har jeg faktisk også en præsentation et andet sted liggende, hvor at man får leveret af hackerne et par 100 bots, de første er gratis, og så kan man købe resten, hvis man vil have et større botnet. Så det er der også en industri i.
Og så er det, at man finder svigermors hjemmeside, eller konkurrenten, eller noget andet. Og så laver man sådan noget som DDoS, hvor man lægger hjemmesiden ned. Det, de gør, hackerne, det er, at de ringer til folk og siger, nu skal du høre, jeg har lige lagt din hjemmeside ned 5 minutter, for at du kan se, at jeg kan med DDoS-angreb. Giv mig 50.000, eller så lægger jeg den ned i en uge. Og så giver de ham 50.000, eller så gør de ikke. Og så lægger de hjemmesiden ned. Men inden de gør det, så ringer de lige til konkurrenten og siger, hey, skal jeg ikke lægge hans hjemmeside ned derovre for 50.000? Jo, siger han så. Og så gør de det, og får 50.000. Og så når de er færdige, så ringer de til ham og siger, prøv at høre, du har ikke ville betale, ikke? Men det er faktisk din konkurrent derovre, der gav os 50.000 for at lægge din hjemmeside ned. Hvis du giver mig 100, så lægger jeg hans ned 2 uger. Hvad siger du? Og de er virkelig ublu, og de prøver, og det er de historier, vi hører, når vi kommer ud, at nogen har fået breve eller henvendelser omkring sådan noget der. Man kan gå ud og købe det ud på nettet. Stresser services hedder det. Så er det simpelthen bare at finde en af de her services, klik på linket, overføre nogle bitcoins, og så kan man sidde og styre et botnet. Man kan sidde og styre en DDoS. Og så taster man den adresse ind, Folketinget, Danske Bank, hvad man nu har lyst til, og så ligger den side ned. Det her med Tornettet derude, hvor de holder til. Hvis vi lige kigger lidt på, der er nogen, der ved, hvad Tornettet er, og nogen, der ikke ved det. Så jeg tænker, jeg vil lige hurtigt vise jer, hvad Tornettet er, og så vil jeg også vise jer lidt om, hvad man kan finde ud på Tornettet. Helt basalt, så den browser, I bruger i dag, det er det almindelige internet. Der kan man se det, der er indekseret af Google, og man kan se noget, som ikke er indekseret af Google. Det kalder man for The Deep Web. Og så The Dark Web, der er vi nede i, at skal have en speciel browser, en Tor-browser. Den ligner faktisk Firefox til forveksling, hvis I kender Firefox, den deroppe. Ikke? Og den gør så bare, at man kan komme på nogle specielle sider, som hedder .onion til efternavn. Tornettet, det er, at man sidder med sin computer, man logger på Tornettet igennem et eller andet ISP, alt er krypteret. Og så kommer man ind i en entry-node i Tornettet, det kunne være piger, der melder sig. Det flyder lidt rundt, hvad der er entry-noder i Tornettet, hopper rundt derinde, og hver gang man hopper, er der ikke nogen logfiler. Så det bliver rimelig svært for forensics-folkene at finde ud af, hvor kommer manden fra, når han har hacket en eller anden side herude, eller har downloadet børneporno, eller uploadet filer til NASA'er. Og hvis man vil, så kan man også godt lade være at komme ud af Tornettet, og så have hjemmesider kørende inde i Tornettet. Det kalder man for hidden services. Og så hopper man rundt, og så kan man hverken se, hvor hidden servicen den er henne i verden, og man kan heller ikke se, hvem det er, som der logger på Tornettet. Så altså både køber og sælger af stoffer og våben og alt muligt andet kriminelt, det er anonymiseret. Så godt som. Man kan gå ud og købe sig en lejemorder. Jeg ved ikke, om I hørte om hende damen her for ikke så lang tid siden, der havde købt en lejemorder på Tornettet. Hun havde været så dum, og hun havde søgt på en lejemorder. Det er jo godt nok. Og så havde hun bestilt det på den her hjemmeside på Tornettet. Men hun var ikke på et Tornet hjemmeside. Hun var på en .onion, det er Tornettet, .info eller .to. Og det er i virkeligheden en proxy ude på internettet, der giver hende adgang til Tornettet. Og der sad der nogen og kiggede med på, hvad hun lavede. Og det var så nogen, som så rapporterede det til, jeg tror det var den engelske, eller også var det amerikanske efterretningstjeneste, som så sendte den videre til Italien, så til Danmark, og så fik man anholdt hende. Havde hun bare gået ind på et onion-link, var hun ikke blevet anholdt. Men sådan nogle findes derude. Jeg ved ikke, om de slår folk ihjel i virkeligheden. Det koster omkring 250.000 kroner at købe et lejemord. De har sådan nogle sjove services som Uglify. Så kan man få Uglify'et en eller anden. Siger, good luck, hvis det er min svigermor, der går ud over. Det. De har også nogle services, hvor man kan få flyttet folk over grænserne. Trafficking. Og hvor blev hun af? Man kan købe Viagra. Man kan få fat i et pas derude. Det koster 1150 euro. Eller et kørekort, så hvis man har fået for mange klip, så er det bare ud og købe et nyt. Og identitetskort, så hvis man er flygtning i et land, jamen, så kan man opholde sig og vise det frem til politiet, og så tjekker de ikke så meget mere, for den er jo god nok. Man kan også gå ud og købe sig et pressekort, og lidt for meget lyd på. Hvis man lige er ungdomshusborger, ikke, og vil følge med, hvad der sker, når politiet er for at rive huset ned, så kører man sig et pressekort. Crystal meth, amfetamin, der er stort set alle de stoffer, man overhovedet kan drømme om at få fat i ude på Tornettet. Det her, det er et giftkit, de sælger. Det er så en sprøjte og noget gift af en eller anden art, og så en beskrivelse af, at man skal tage sprøjten, og så skal man tage det andet stof og bedøve med først noget eller andet, ikke? Og sprøjte ind i øjet, fordi så kan det ikke ses. Det er virkelig detaljeret beskrivelse af, hvordan man slår folk ihjel. Så kører man sådan en kit for at få det tilsendt. Napalm, hvis man skal lave lidt havearbejde. Jeg ved ikke, hvad man bruger napalm til ellers. Til nytårsaften, lidt chrysanthemum-bomber, lidt C4, hvis det skal være lidt større end naboens, detonationer, så skal man jo have sådan en detonator, ikke? 3D-printede pistoler, en Uzi, 3.200 US dollars. Der var en dansk dreng, som købte en pistol her på nettet for ikke så lang tid siden,
Og da han så skulle have den udleveret, jeg tror det var på Fyn, så stod der nogle politibetjent i stedet for. Han havde købt det på Tornettet. Man kan også skale lidt op. Jeg så faktisk også, der var luft til jordmissiler til salg. Og det, der er det skræmmende, det er, at de benytter sig af noget, man kalder for en escrow service. Og nogle af escrow servicene, det er sådan nogle, som er anerkendte steder, hvor man kan lægge sine penge. Og så hvis man ikke får sin vare, så får man sine penge igen. Og begge to skal acceptere, at varen er sendt, og man har fået varen, og ham den anden skal acceptere, at han har fået pengene. Og hvis ikke det gør det, så beholder escrow service pengene. Så er der så nogen, der har falske escrow services. Men mange af de her, de benytter sig altså af nogen, som er anerkendte, hvor man ved, at de er upartisk i den her handel, der foretages. Så det ser altså ud som om, at det er rigtige ting, de sælger der. Koska Uran, og det skræmmende er, at de sælger samples. Så kan man få selvsendt sådan en, for lige at se, at de har noget god kvalitet uran, eller uranium. Og så kan man lave sit eget kraftværk derhjemme, hvis man er til den slags. Så er der falske penge derude. Og pengevaskeri, og det skal være minimum 1 million. Og falske penge her. Jeg har ikke fundet nogen danske falske penge, jeg har fundet nogle svenske. Og så kan man købe sådan nogle hologrammer og sætte på, hvis man ikke er overbevist nok over den der falske pengeseddel, den ikke glimter. Og man kan købe kortlæsere og beskrivelser af at lave kortlæsere, som kan lave de her card scams. Og så kommer vi til noget af det, som jeg kigger meget på, det er de her mailserver, der sender spammail ud. I kan se, 30 minutter, 37 kroner, og så kan man faktisk sende lige så mange millioner mails, man overhovedet kan komme afsted med. De botnets, der ligger bag her, de er så store, at de har masser af kapacitet. Så hvis man skal sende en reklame ud for noget, vi ikke, og man lige har købt, så er det 30 kroner, ikke? 37 kroner. CEO, CFO scams, der hvor man svindler financial officer og får fat i CIO'en, der kan man købe lister af, hvem der er CIO's. De finder de her oplysninger ved, at de for eksempel sender sådan nogle kampagner ud med vind en iPad, og så skal man udfylde sit navn, adresse og stilling. Og så er der en eller anden, der skriver CIO eller CFO. De finder det også ved at kigge på LinkedIn og Twitter og Facebook og andre steder. Og så sælger de det, og så kan man så købe det målrettet angreb mod CFO. Man kan også købe det mod forskellige industrier, banker, produktionsvirksomheder, eller kategorier af alder og køn. Man kan gå ud og købe 10 millioner mails her for $15. Og man kan også gå ud og købe forfatterservices. Så er der nogen, der skriver mailsene, putter et virus, en exploit ind i for en, og har maillisterne, som man distribuerer. Vi kan også se, hvor vi er på vej hen af, ikke? Man kan købe sig til det hele. Man skal ikke selv ud og lave ret meget arbejde. Man kan også købe en bombe, hvis man vil lægge en eller andens postkasse ned. Så kan de ikke læse deres post i ret lang tid, indtil de får slettet alle mailsene. Man kan bare blive ved med at sende dem, ikke? Og man kan også købe en sms-bombe, så de ikke kan læse deres sms'er. Hvis man nu har en 2-faktor-kode for at komme på nettet, som kommer via en sms, og man sender sådan en sms-bombe. Prøv at se her. Man har ikke en chance for at få kommet på nettet, vel? Og hvis det er et kombineret CFO-angreb, så får ham CFO'en aldrig nogensinde ringet tilbage på, at det her rigtigt overfører de her penge, som de beder om. Man kan gå ind på nettet og bestille en overvågning af telefonnummer, så kan man få at vide, hvor er de henne, så bliver det trianguleret på telefonnettet, når det hedder SS7-protokol, der transporterer telefonkald rundt. Og så kan man få at vide, om ham her CFO'en, han er lige nu i lufthavnen, og lige nu er han på vej mellem Tyskland og Danmark, så er han nok i flyet. Der har han slukket sin telefon, så slår vi til. Og så ved man, at han ikke ringer tilbage til den økonomiske afdeling, der spørger ham, om det her det er rigtigt. Nogle gange så er hackerne så udspillet, at de putter et andet nummer i og skriver, du kan bare ringe, hvis der er et eller andet. Og så ringer de man fra økonomiafdelingen og spørger ham chefen der, hvad er det rigtigt det her? Og så sender de sms'er tilbage. De tager den ikke og skriver, ja, det er rigtigt nok, bare overfør. Så behøver de ikke engang gøre det her. Men alle de her ting ude på nettet, de koster stort set ingenting. Altså en e-mailadresse så i 15 millioner, ikke? Eller 10 millioner for 15 kroner, hvad det var. 6 kroner for et kreditkort og adgang til en computer derude, remote desktop, det koster 10 kroner eller 65 kroner. Ingenting. Og grunden til, at det er så billigt, bortset fra lejemor, 250.000, ikke? Men grunden til, at det er så billigt, det er, der er så meget af det. Det er så nemt at være hacker i dag. Det her, det er et automatiseret salgssted for kreditkort. Der kan man købe alle slags kreditkort. American Express, Discover, Mastercard, Visa. Dankort er der også. Den liste af Dankorts adressenter, der var, den er sendt til en journalist og til en politimand. Den viser jeg ikke frem her. Her er der også kortkontor for PayPal, men også sådan noget som Spotify og SecureShell adgang, som vi hørte om før, til ham med infrastrukturfyren og Netflix. Og man kan købe sig adgang til virksomheder derude. Så man kan vælge at sige, hvor går det ind hos Mærsk? Det er dyrt. Jeg vil godt ind hos en eller anden lille firma. Men så kan det godt være, at de har det på listen. Så kører man sig en adgang ind i det firma. Så er det liggende. Men det er ikke særlig dyrt. Så det, de tjener pengene på, det er sådan noget som ransomware. Fordi
Alt er automatiseret. Så man kan snakke med en robot, når man skal ud og lave sådan noget ransomware-angreb i dag. Man kan, det her er et eksempel på en robot. Man kan få et link ude på Tor-nettet, hvor det er det, der er hernede, hvor man får fat i en robot. Den her hedder Zeus. Så skriver den, hej, jeg sælger ransomware. Jeg sælger ransomware, altså service. Hvad vil du købe? Her er mit menukort, ligesom på restauranten. Jeg har mails til salg. Jeg har kategoriseret mennesker. Jeg har exploits. Det her, der er herovre, det er exploits-typer til at komme ind. Jo flere man køber, desto bedre går det. Jeg har alt. Jeg kan sende mails. Jeg har et kontrolpanel til dig. Det koster ca. $100 for det hele. Man vælger det til hver gang, ikke? Som menukortet. Og så får man en return on investment på måske 50.000 danske kroner eller 100.000 danske kroner inden for den tid, man nu sætter, at folk skal betale. 2-3% af de mennesker, der bliver inficeret med ransomware, de betaler pengene. Og så siger de ikke noget om, at de har betalt, for det er lidt pinligt, ikke? Hvis man bliver ramt af sådan noget, så er der mange gange, hvis man venter lidt, er der hjælp. Det er tit, vi får fat i de her kontrolpaneler om bagved og får fat i koderne. Det er også tit, vi ikke gør. Og så ligger det altså ude på den her side nummer ransom.org, som er et samarbejde mellem politiet og en masse efterretningsvæsen og en masse sikkerhedsvirksomheder. Og hvis ikke I gør det, så som minimum, når I har en eller anden sample, noget I ikke vil fortælle nogen om det, så gå ind på den her VirusTotal. Kender I den? Der kan man tjekke, om en fil indeholder virus eller et url er farligt kategoriseret. Upload den der, fordi det der sker, det er, at samtlige antivirusproducenter, de kigger på den fil, man uploader, eller på den url, man tror er farlig. Og så sandboxer de den, så prøver de den af. Og finder de noget farligt i den, så kommer det på listen. Hvis ikke de gør til at starte med, så kan det godt være, at den ryger ned til manuel inspektion. Og der er en grund til, at folk har uploadet den. Og især hvis der er flere, der uploader den samme fil med det samme checksum på filerne. 81% viser det sig i en rapport, der lige er blevet frigivet, af alle de indbrud, vi ser rundt omkring. Det sker på grund af, at nogen får hugget et password, eller en eller anden password-database derude bliver stjålet af nogle hackere. For eksempel LinkedIn bliver kompromitteret. Alle folks LinkedIn, login og password ligger derude. Hackerne genbruger det. De går ud på nettet. Og det vil sige, hvis I er bange for, at I selv er blevet misbrugt, eller jeres password ligger derude, så kan I gå ind på sådan en site som den her. Kender I den? Havabineporn.com. Der er også en anden en, som hedder hackemails.com. Det er ikke nødvendigvis, at de har jeres login. Men det kan være, at de bare har e-mailen, og så bliver den brugt i forskellige spam-kampagner. Så den her, den er lidt mere grundig med hensyn til, om ens e-mail er kendt derude. De tager de her password-baser, hackerne, og så prøver de at brute-force de her krypterede password, der ligger i. Så det er tit, det bliver krypteret i dag. Det gjorde de ikke før i tiden. Og der findes en hel masse tools til at lave de her decryptions af det. Men hvorfor dog sidde og bruge sin egen regnekraft og besvær på at få brugt en kode som hacker, når man kan gå ud i skyen og bruge skyen til det? Så der findes noget, der hedder en cloud cracker derude. Så kører man så bare til det og uploader de her hashkodet passwords og får dem brudt derude. Det, der ligger bag mange af de her services, det er botnet. Dem fra før af, der blev kompromitteret. Så det er jeres computer, der pludselig bruger utrolig meget CPU på at stå og prøve at beregne en kode ud fra en krypteret kodestreng. Det her, det er cirka den tid, det tager at bryde et kodeord. Vi ser en standard desktop PC, ikke? 8 dage for 7 tegn, 10 tegn, rigtig lang tid, ikke? Og et mellemstort botnet hernede, ikke? 6 dage for at bryde et kode op på 10 karakterer. Det her, det er sådan de rå tal, og det er schusser. Så hvis man for eksempel bruger AEO, skiller det sig lidt ud. Hvis man ikke har et særligt godt password, så bliver det nemmere. Og hackerne gør det, at de prober jer med social engineering og tænker, okay, hvad er det for nogle mennesker, vi har at gøre med her? Hvis et password skal være 8 tegn, så ved hackerne godt, at så er det kun 8 tegn. I laver meget sjældent nogen på 10 tegn. Hvorfor? For så kan man ikke huske det, ikke? Kender I det? Hvis det skal være stort bogstav, det siger reglerne, ikke? Jamen så er det første bogstav. Så man reducerer den mængde af password, man skal prøve af for at prøve at få hacket nogen. Der sidder nogen og smiler, og når de gør det, så ved jeg, at de har et stort password, ikke? Som det første. Hvis passwordet skal indeholde tal, så ved man også, det er mellem 0 og 99. Og man ved, at det indeholder datoer, og det er det samme med lottotal. Hvis I vil vinde rigtig store beløb i lotto, så lad være at vælge fra 0 til 31 som jeres primære tal, fordi det, der, det gør alle med datoer, ikke, og deres fødselsdage. Så vælg dem, der er over 31 op til, hvad det 46 tal. Det er samme her. Man ved det. Hvis der skal være et specielt tegn, igen, det er udråbstegn, eller det er snabelaget. Det er ligesom det, folk kan forholde sig til. Og er der et eller andet, hvor det skal ændres hver 30. dag, eller hver 90. dag, jamen, så er der et eller andet mønster, man kan se, der bare skifter hver gang. Så har man gættet et password fra gamle dage, et leak, der har været derude, eller et password hint, så har man også en idé om, hvad er det for nogle typer password, I vælger, når I vælger det næste for næste år. Og så sidst,
men ikke mindst, ja, ikke helt sidst, men sådan noget som og navnet på hunden og katten og så videre derhjemme, det indgår også i passwordet. Den sidste, det er, at det, der er nemt for os på keyboardet, altså ZAQ12 så videre nedad, eller QWERTY, det er også noget, vi typisk vælger. Så man kan kigge på keyboardet og så se, okay, hvis folk skal vælge et tilfældigt password, hvad for nogle taster vil de så gerne trykke på? Hvad ligger tættest på fingrene? Og hvad for nogle ligger i nogle mønstre? Og så putter man det ind i sin brute forcing algoritme, og så reducerer man den tid, I så på det første slide med tiderne, markant ned, sådan, så det næsten er instant, når man har et stort botnet, og bryder et password op på 10 karakterer. Det her, det er den politik, vi ser derude på nettet. Det er den mest brugte politik for passwords. Navnet må ikke indgå, 8 karakterer, lille og stor bogstav og et tal. Hvis man kigger på alle de der password leaks, der har været derude, så cirka 50% af alle de passwords, der er i, de er på under 8 karakterer. Så halvdelen, man siger, det er i hvert fald ikke noget, der kan bruges i firmaet, vel? Fordi der har man jo den password policy. Hvis man kigger på alle reglerne med store og små bogstav osv., så er det kun 4% af de passwords, som der er i baserne, der kan bruges til at hacke med, hvis man overholder reglerne. Men de her data, de er kørt op mod firmaer, der er blevet hacket, og det viser jo bare med al tydelighed, at firmaerne overholder ikke password policyen. Så hvis man gjorde det, hvis man havde den standard alle steder, så ville man kunne reducere sit footprint for at blive hacket med 96% her i det her tilfælde. Ikke? Det er lidt vildt, synes jeg. Det her, det er en statistik, hvor man måler, eller man kigger på geo-IP-lokationen. Så når der er nogen, der hacker, og de kommer fra en IP-adresse, så hvor hører den til hen i verden? Det kan man spørge de her internet registers om. RIPE for eksempel. Og der kan man se, at 48% af alle de angreb, hvor de kommer ind og stjæler noget, det kommer fra Kina af. Det er lidt vildt, fordi at kun 7% fra USA af, og 2,6% fra Holland, og 4,5% Frankrig. Frankrig er faktisk den største spiller i Europa for at hacke. Og i praksis så ser vi jo ikke, når nogen bruger Tor, det her Darknets IP-adresser. Og i praksis er der også mange hackere, som benytter sig af VPN, så de flytter sig selv sin IP-adresse til Kina. Det er så ikke så tit Kina, vel, men et andet land, og hacker derfra. Fordi Kina forbyder VPN. Så altså markant flere indbrud, 48% er fra Kina. Kan I forestille jer, at man blokker Kina i sin firewall? Alle de steder, hvor man overhovedet kan blokke Kina. Og hvis man så har en hjemmeside, hvor man handler med Kina eller noget andet, så tillader man den specifikt. Okay, der må de komme ind, men alle andre steder må de ikke komme ind. Jamen, så har man lige reduceret sit igen footprint for at blive hacket, ikke? Med, hvad er det, 52% yderligere, bare ved at lave en geo-IP-blokering i sin firewall, hvis den kan det. Tor-nettet, cirka 23% af alle de angreb, der sker, det sker fra Tor-exit-noder, altså nogen, der kommer ud af Tor-nettet. Så igen, over i firewallen, få fat i firewall-manden, bed ham om at gå ind og hive de her lister ud af Tor-exit-noder og blokke dem i firewallen. Der findes en masse forspørgselsmetoder ind i Tor-nettet til at hive de her lister ud. Og stort set alle de firewalls, jeg har arbejdet med at kigge på, Cisco, Palo Alto, Checkpoint, kan tage imod den her type blokeringer i realtid og blokere dem. Og så har man igen reduceret sit footprint for at blive hacket markant. Det er så lidt, der skal til. Og så ligger man ikke heroppe længere, så ligger man hernede. Og så er det de andre, der bliver hacket. Det er billigere. Og så tror jeg nogenlunde, nu ved jeg ikke, hvad tiden siger. Hvor mange minutter har vi igen? Hvad? Passer det ikke meget godt med en lille kort pause? Gør det det? For så tænker jeg, at vi tager en lille pause. Det er selvfølgelig ikke, fordi min computer crashed. Og så efter pausen, så har jeg en helt afsnit, der handler lidt om... Nej, det vil jeg næsten ikke sige. Det skal jeg glæde jer til. Men der er lidt kedeligt i starten om koder, som slet ikke er så kedeligt. Og så kommer der en hel masse ting omkring robotter, hvordan de hacker. Så 15 minutter, som cirkus. Ja? Oh. Kender I dem der? Ja, det er det mest sete klip på hackerkonference, eller de konferencer, jeg har været på de sidste par stykker. Det er et klip, der var i 30 sekunder af nogle piger, der står og danser. Der er nogen, der har lavet meme-videoer derude på 10 timer, der bare står og kører. Det næste, jeg har at fortælle om, det er lidt omkring det her med de her koder. Nu så I, hvor mange der var årsag til indbrud, fordi at man havde dårlige koder, og det blev stjålet. Og jeg har selv udfordring med, jeg ved jo, hvor mange millioner logins alle mulige steder. Og i den ideelle verden, i min ideelle verden i hvert fald, der er alle de steder, hvor man kan logge ind, de her farvede kasser deroppe, det er LinkedIn og Twitter og Facebook og Google og eBay og alt muligt. Der har man jo et forskelligt password alle steder, det er klart, og helst også et forskelligt login, så man ikke bruger sin e-mail. Det kan man jo ikke undgå mange steder. Men i den faktuelle verden, der ser det nok nærmere sådan her ud, at man har det samme login og password alle steder. Og hvis så en af de her steder, de bliver kompromitteret, jamen så har de jo login alle de andre steder. Og,
Og hvis man ser det lidt som sådan en stige, en trappestige, man går opad med sådan god sikkerhed og password, så vil man sige, at det dårligste, man kan gøre, det er at have dårlig password, ABC123, ikke? Og login og password er det samme. Det næste skridt, man så kunne gøre, det var, at man skrev det ned på et stykke papir, forskellige passwords. Det vil være trods alt lidt bedre, ikke? Ham her, han skrev det ned på et stykke papir og hang det op der i baggrunden, det er TV5 Monde. Og kort tid efter, så det havde været fjernsynet, så blev deres, jeg tror det er YouTube eller LinkedIn, det blev overtaget. Og kort tid efter igen, så stoppede udsendelsen simpelthen til 5 måneder, fordi han skrev det ned. Men trods alt lidt bedre, end at have det samme password alle steder. Ikke? Det var formodentlig det, de havde skrevet ned der, det de havde alle steder. Så man kommer sådan lidt et skridt op af trappestigen. Hackerne gør det, når de ser sådan login og password, så går de ud med sådan nogle services. Der var et spørgsmål. Ja, men jeg synes, at det ikke er password, jeg tænker på, at jeg kan også bare gentage spørgsmålet, det er nemmere. Ja, hvor tæt skal jeg holde? Det er lige meget. Du må godt synge også, hvis det er. Hvis længden af password, hvis jeg vælger et password på 16 karakterer, der består udelukkende af små A'er, er det så mere sikkert end tilfældigt password på 8 karakterer? Det er svært at regne tilfældighederne og sandsynligheden for, hvordan de bruteforcer ud. Men jeg vil sige det sådan, når en robot går i gang med at bruteforce og prøve passwords af, hvis man kender algoritmen for at have et krypteret password og så at lave noget om til krypteret sammenligne, så kan man beregne det på forhånd. Det kalder man for en rainbow table. Og computer starter simpelthen fra AA, og så siger det AA, ikke? Og så B, og så kører den derudaf. Det kan også være, at den hopper lidt rundt. Og det man ser, hvis man bruger sådan nogle password cracker tools, jeg har vist et par billeder af dem her for et stykke par slides tilbage, men det er, at de bruger social engineering og blander med ind i, så de ved jo godt det der med det store bogstav og snabelaget og andre, ikke? Og sandsynligheden for, at du gør det, hvad er så den? Det er der nogen, der allerede har sat sig ned og kigget på, og det gør de ved, at de tager alle de her password-leaked baser, samkører alting, og så laver de big data-analyse og siger, hvor mange har egentlig haft ABC123, hvor mange har brugt A'er, hvor mange har brugt B'er, og så ligger de i en rækkefølge af, hvad sandsynligheden er for, at folk bruger passwordsene. Fordi der er måske 10 millioner password, der ligger ud, så det er meget lidt. Jeg har en liste på... jeg tror, 300 gigabyte er vi oppe på af leaked passwordbaser i tekst. Men altså, lad os sige 1 million, ikke? Og så lad os sige, der er 1000, der er alt. Men man ser 1000, det er den, der er flest genbrug af. Jamen, det er de der A'er. Så vil de bruge den. Så det er sådan, man finder ud af det. Hvordan finder I så ud, hvad er de der leaked passwords, hvis de er krypteret? Jamen, det er så det. Så går de i gang med at bruteforce det. Ja. Og prøve det af. Hvor det rigtige password ud af? Det gør de ved at prøve at logge ind med det. Men også nogle gange, så har man allerede, man siger, at det her, når du taster ABC123 ind, så bliver det til det her krypterede password, når du bruger den her algoritme B-krypt, eller hvad det nu hedder, ikke? Så tager de den her hash-algoritme, og så taster de ABC123 ind, og så sammenligner de den hashed, det der kommer ud i krypteret med det, der var der. Og hvis de matcher, så har de gættet passwordet. Kan du følge den? Der er nogle password, hvis du skriver ABC1234, så kan password-algoritmen ikke finde ud af at tage mere end ABC123. Så smider den resten væk. Og så er det egentlig lige meget, hvad du skriver password, men hvis du bare får skrevet ABC123 og kører det igennem den her algoritme, så får du den samme kryptiske passwordstreng. Og så skal du egentlig bare sammenligne det med det, du har hugget. Så ved du, hvad password er. Fordi du selv har uploadet det der. Nej, fordi de kender password-krypteringsalgoritmen. Dem, som vil bryde kodeordet. Hvis man nu så det her, det er lidt teknisk, så hvis det ikke går for meget i detalje, hvis man nu så et krypteret password, så står der for eksempel $2. Og så står der nogle karakterer derude af. Og så ved man, når der står $2, så er det B-krypt. Altså en password-metode. Ikke? Det kan også være 3DES eller en anden. Og når man ser det mønster, kan genkende den, så ved man også, hvordan man skal prøve at bruteforce. Og så taster man A ind og ser, bliver det en streng, der passer? Næ. B? Næ. C? Ja. Så er passwordet C. Så tager man den her krypterede streng og C og skriver over en liste. Brug det password. Så nu har vi dem til en anden gang. Det er sådan, de bryder passwordsene fra de her leaked databaser. Ikke? Og nogen vælger så at kryptere med MD5, som er meget nemt at bryde, og nogle vælger en eller anden strong encryption, som er svært at bryde. Ikke? Selvom man bruger strong encryption, så kan det godt være, at du har valgt et password, der er AAA, og det bliver brugt hurtigt. Fordi. Men altså det her, det er et tool, hvor man taster login ind, og så ser man, om det er brugt andre steder. Og er det det, så har de automatiseret scripts, funktioner, robotter, som logger ind og prøver at udnytte det, der nu end er på siden. Er det en e-mail, jamen så prøver de at høste alle attachments, og der er tit, at folk har søgt om et lån i banken, og så har de vedlagt et kopi af pas, eller kørekort eller en anden lønseddel, og så bruger man de oplysninger. Og er det PayPal, jamen, så kan man komme ind og overføre nogle penge frem og tilbage, og så fremdeles. Det er også tit, når der bliver lavet sådan nogle annonceringer med, nu er LinkedIn blevet hacket.
dukker der sådan nogle surveys op, hvor man får en mail med, hey, LinkedIn er blevet hacket, vil du se her, om du er blevet kompromitteret? Og så kan man så tage sin e-mailadresse ind og se, om den er det, siger den, nej, det er du ikke, eller ja, det er du. Og det, der i virkeligheden sker i rigtig mange tilfælde, det er, at de høster metadataen om bagved. Hvad for et operativsystem bruger du? Hvad for et mail? Hvornår åbner du mailen? Hvad for en kategori er du i? Hvilken IP-adresse? Undskyld. Og så næste gang, at de kører en phishing-kampagne, så tager de lister frem, og så ved de, at de mails, de sender mails til, de er i live derude. Det er ikke falske mails. Det kunne også være for surveys af, med det der med at vinde iPad'en. Nogle gange så dukker der også nogle op som den her. Og vi undersøger stort set alle links, der kommer til alt, hvad vi overhovedet har med Dubex at gøre. Og nogle gange så får sekretærerne sådan nogle der, hvor man kan indtage sit kreditkortnummer og udløbsdato og CV, og så kan man trykke, om det er blevet kompromitteret. Så skriver den, nej, det er du ikke. Og så ved man godt, 5 minutter efter, så er man. Og det skræmmende er, at folk, jeg vil sige det uden at generalisere alt for meget, men ældre mennesker er meget autoritetstro. De tror på, hvad der sker på computeren, hvad der popper op. De gør, hvad den siger. Så de taster deres koder ind der, eller deres kartnummer og CVC. Og så bliver der trukket penge på deres konto. Og de ved godt, det sker. De ringer også og siger, det er sket, eller siger det til deres søn eller kollega. Ikke? Hvis man skal finde et godt kodeord, så kan man finde på et selv. Der er mange, der har sådan nogle forskellige mønstre, de anbefaler at sige, man skal bruge. For eksempel, når man ser en hjemmeside, så hedder den www.dr.dk. Så er der mange, der siger, okay, jeg bruger hjemmesidens navn til at generere noget af mit kodeord. Så den starter med D, og den slutter på R. Så jeg tager forbogstav og sidste bogstav af navnet på hjemmesiden. www.com og dk, så det smider væk. Og så bruger jeg det i mit kodeord. Så ved jeg altid, hvad kodeordet er. Fordi det er altid, mor er sød, og så med forbogstav bag, og så noget tal. Ikke? De laver mønstre, og det er fint. Men noget, der ville være bedre, det var, hvis man brugte sådan en kodeordsgenerator. Og så nu snakker vi om den der trappetrin med at komme op i sikkerheden. Ikke? Hvis man skriver det ned, koderne, så er det lidt bedre, fordi det er jo forskelligt hver gang. Så hvis nogen får kompromitteret en base og gættet koderet, eller set hvad det er, så er det kun ét koder, for alle de andre er forskellige. Sådan en koders manager, det findes, hvor man får som plugin i sin browser. Og der findes forskellige af de her password managers derude. Det de kan, det er, at de kan tage koder ind for en, de kan gemme koder. Og det fikse er, at man skal kun kunne ét koder så til password manageren. Og det skal man så, det skal være et godt kodeord. Vi ser her, mit eneste kodeord, jeg skal huske med knyffer og havlov, tilter og dollartegn, jeg ved ikke hvad. Det kan man sige, jeg har ikke været så kreativ med de specielle karakterer. Og så ligger den deroppe i hjørnet deroppe, og så her er et eksempel på, hvordan den virker, når jeg så skal ind og læse min mail for eksempel. Jamen så, fordi den er loaded, I kan se, at jeg logger ind på min password manager, så taster den ind alle de sider, jeg kommer på ude på nettet fremover. Så den har allerede skrevet Kjell Normand. Hvis jeg nu kun havde én e-mail der, jamen så vil den kun skrive, så vil den bare gå videre, så vil den trykke enter. Men jeg har så en hel masse, jeg kan vælge imellem, og så trykke next. Og igen, hvis jeg ikke havde mere end én kode, så havde den bare trykket next nu, så havde jeg været inde i min Gmail, så kunne jeg læse min mail nu, uden at skulle huske kodeordet. Når jeg så trykker OK, så har jeg slået noget, der hedder tofaktor til, sådan så at jeg skal have en sms eller et program på min telefon, jeg skal have frem, og så skal jeg sige, vil du logge ind nu? Ja, det vil jeg gerne. Og det er simpelthen for, hvis nogen hugger det her login og password ned på biblioteket og prøver det samme, når jeg er kørt, så har de jo ikke min telefon, og så kan de ikke komme ind, så tofaktoren beskytter mig. Rigtig mange gange, så er der sådan nogle password managers, der bliver hacket derude. Deres baser bliver kompromitteret, og de hugger alle passwords. Jeg tænker, frygteligt, nu har de alle mine passwords. Men jeg bruger tofaktor, så det gør jeg ikke så meget. Mange af de her password managers holder selv styr med, eller på, at jeg har et login i password manageren til LinkedIn. LinkedIn er blevet kompromitteret. Password manageren popper op og siger, Kjeld, LinkedIn er kompromitteret. De har dit login og password. Skifte. Så kan jeg trykke på password manageren og sige, gider du lige gøre det for mig? Jeg bruger den her LastPass, som vi så billedet af før. Jeg bruger faktisk flere forskellige. Der kan den selv gøre det. Den går simpelthen ud på nettet og taster det forrige password, og taster et nyt genereret, meget langt, fyldt med havelåg, nyfor og tilter, skifter for mig. Den kan også vise mig, hvor mange passwords, jeg har der ens. Den kan vise mig, hvor lang tid siden, jeg har skiftet det. Den kan en hel masse smarte ting, som højner min sikkerhed i min private liv. Og man kan sågar sætte ind, at man beskytter firmaet mod, at man kan bruge password manager, så det kun er private funktioner, der bliver tastet ind og vice versa, hvis man vil det. Det, som de så gør for at kompromittere password manageren, det er så en helt anden historie, fordi de kan finde på at prøve at lave det, man kalder for et man in the middle attack, og få en til at installere et certifikat, og så kan de kigge med på den krypterede forbindelse. I ved godt, der er forskel på, eller ved I, der er HTTP og HTTPS? Det kender I godt forskel til. Man er krypteret, når man kører HTTPS. Og kan man få folk til at klikke på et certifikat, så bliver det lagt ind, og så kan man lytte med på den krypterede
forbindelse, og mange gange kan man også fritte password managers ud med at sige, hey, jeg er på vej ind på den her side. Så siger password manageren, fint, så taster jeg da lige login og password ind for dig. Og så er det i virkeligheden noget, der sker inde i en eller anden form for JavaScript-kode i browseren, og slet ikke noget med nettet at gøre, man er blevet kompromitteret. Så det kan være farligt at have en password manager også. Lidt afhængig af, hvor ens sikkerhedsniveau er, så vil jeg anbefale, at man bruger det. Og så tofaktor, fordi det har de svært ved at kompromittere. Medmindre man har sin tofaktor-kode på sin PC også. Det er dumt. Altså, hvor pop-up'en sker på PC'en. Ikke? Det skal helst være på en anden device, en telefon helst. De her, det er også nogle, vi tit er ude til, hvor, og igen, det er tit ældre mennesker, der tror, at de får virus, når den popper op med sådan et eller andet. Ikke? Ring på det her nummer, eller tryk på den her knap for at downloade en virus-scanner. Og det er det samme, vi så ser nogle gange, så er det noget, som virker rimelig uskyldigt. Det kunne være en flash-opdatering, og de er blevet så gode til at lave det, så det virkelig ligner en ny opdatering til et eller andet program, man normalt har. Det kan man injekte i det, der sker i forvejen på nettet, hvis man er inde imellem computeren og internettet. Og så kan det ligne, at der er kommet en opdatering til et program, man i virkeligheden har installeret. Og det kan være, at det program det kalder ud og spørger, er der en opdatering? Og så kan man se, den kalder ud, så siger man som hacker, ja, det er der faktisk, men det er der ikke. Og så henter det program den opdatering ned, og folk installerer den, eller programmet gør det selv, og så er det blevet hacket. Det kunne være en Windows-opdatering, hvis man havde de rigtige certifikater. Eller det kunne være en eller anden til ens Notepad++-program. Det ser vi også tit. Et andet trick, vi også ser, det er, at de begyndte at skifte de her små farve-icons ud. Vidste I godt, der var sådan en? I kender godt farve-icon? Det er sådan et lille billede, der er. Her kan I se, der er et firma-logo for en eller anden hest og Fidelity.com. Ikke? Og når der står HTTPS, så er man krypteret. Så skal der være en eller anden form for hængelås, det har vi lært. Og der er de så begyndt at lave sådan en farve-icon. I ser, der står HTTP her. Ikke? Så er der en farve-icon, og så kører den ikke krypteret forbindelse. Og så tror man er sikker, og så taster man sit kode ind. Og så har man lige fortalt hackerne derude, eller man in the middle, hvad koder er. Jeg har også lavet sådan en demo ude på nettet, hvor at hvis man scanner QR-koden, har nogensinde prøvet at tage nogen, der har iPhones, og holde et kamera op, og så se en QR-kode på billedet i kameraet, så popper den op inde i kameraet. Man er ved at tage et billede, så popper man og siger, vil du trykke på den her QR-kode? Måske. Det der er med sådan nogen der på nettet, hvis man holder musen hen over links, så kan man se nede i hjørnet, hvor man er på vej hen. Jeg ved ikke, om I nogensinde har prøvet, men det er sådan, man tit får at vide i awareness-træning. Hold musen hen over linket, inden du trykker, så kan du se, hvor du er på vej hen. Og her står der dinbank.dk. Ikke? Her på telefonen, hvis man får et link, så kan man holde fingeren på linket, og så popper den op, og inden den åbner det, og viser, hvor den er på vej hen. Hvis man scanner den QR-kode, som jeg har lavet her, så rører man ud på den her lost server før, som vi så på min HTTP-scanning, hvor der ligger det her i realtid, så det ligger i virkeligheden. Og trykker man på linket, så rører man ikke ud på dinbank.dk, som der står, fordi inden bag ved hjemmesiden, der er der JavaScript, som så ændrer, når man klikker. I det øjeblik, der bliver klikket, så ændrer den HTML-koden, der er inde bagved, og sender dig ud på en helt anden side. Og det her, det skal man vide, sådan at når man får en mail i sit mailprogram, og hvis man bruger en webbrowser som sit mailprogram, så kan det lave sådan nogle ulykker. Hvis man bruger Outlook, altså exe-filen på sin Windows Outlook, så kan de ikke gøre det, for den kan ikke fortolke JavaScript. Så man skal bare vide, at der er forskel. I det øjeblik, de får logget ind ud i en browser, så kan man lave sådan nogle ulykker. Og hvis man har lyst til at prøve det selv, så kan man scanne QR-koden. Den kommer også i præsentationen. Og siten vil være derude altid. Det her man in the middle, det der, hvor man sætter sig ind imellem. Nu kan jeg godt tænke mig at vise jer lidt om, hvordan det fungerer. Og give jer sådan en kort forklaring på det her med de trådløse netværk. Når man er på hotellet, og man logger på deres wifi, eller caféen, eller toget, taxaen, McDonald's-nettet, så gav op på Himalaya-bjerget, der er faktisk trådløs wifi, som er åben. Ja, det er der. I nogle af de der basecamps, der er der wifi. Elon Musk deroppe, han har gået i gang med et samarbejde med Google, som havde det her Project Loon med nogle balloner, der flåede henover, hvor der ikke var dækning for noget som helst, hvor de så gav højhastigheds internet. Det har de stoppet nu. Nu går de satellitmode i stedet for. Jeg tror, det er 11.000 satellitter, der kommer rundt omkring jorden, som skal give os alle sammen højhastigheds internet. Facebook er i gang med det samme. Og vi har noget gammelt Iridium, som har givet os internetforbindelse i hele verden, også hvis man kobler sig på det. Og vi ser også i mange fly, at der begynder at komme wifi. Free wifi. Åben. Problemet er, at hvis det her free wifi ikke kræver en kode for at logge ind, det er koden, det er, når der er den her hængelås her, så kan man som hacker, så kan man emulere trådløse netværk. Man kan lave nogen selv. Derhjemme, der har folk typisk sat en kode på, for man gider, at naboen går på ikke, og bruger ens netværk og båndbredde. Men ude på caféer og alle de andre steder, der er det åbent. Hvis man har en telefon, en tablet, en PC, der har været på et åbent wifi, der hedder Airport København, nogensinde, og man ikke har slettet det, jamen så hvis det dukker op igen, det her wifi-navn, så logger enheden helt automatisk på.
Der er nogen, som siger til mig, at de har en iPhone, og nede i bunden, der står sådan noget med spørg før et eller andet. Der er en option helt nede i bunden. Og det, den i virkeligheden spørger om på iPhone, det er, at den skal, hvis jeg ser nogle netværk i luften, iPhone ser netværkene sin, og der er en masse netværk. Men hvis der ikke nogen, den kender, så popper den op. Det er det, man kan slå fra til. Hvis der er nogen, den kender, så spørger den ikke. Lige meget hvad man gør, den logger bare på. Androids, der er jeg ikke helt så velbevandret, men det ser ud som om, at alle Androids, de logger på automatisk også. Det hackerne så gør, det er, at de laver en masse Wi-Fi's, som er kendte Wi-Fi's. Man går ud og finder McDonald's-navnet, toget, busset, taxa. Måske en arbejdsplads, som har en eller anden form for Wi-Fi, som er åben. Her i det her område, hvor vi er, der hedder det hotspot, så jeg, da jeg kiggede på min PC. Og jeg har prøvet at lave sådan en masse Wi-Fi's i luften lige nu. Så jeg ved faktisk ikke, hvad statistikken er, men jeg kan lige prøve at gå ind og kigge. Der er i hvert fald 4 herinde i rummet, der har været logget på lige nu. Og lad os se engang. Hvor mange der er på. Prøv at tage jeres telefoner en gang. Der er folk der rører lidt af jer på. Jeg kan se en der hedder Steve. Han er på og en Android telefon og en Huawei P9 Lite Mini er på. På henholdsvis D-Link, Scandic Easy Wi-Fi Airport og Free Airport Wi-Fi. Så er der nogen af jer der er logget på? Ja. Og det er skræmmende, fordi I gør ikke noget for det. Det gør device'ene selv. Og det, der sker, det er, at de vil gerne tjekke post hele tiden. Finder de et wifi, så går de på det, tjekker posten. Og så sidder hackeren som man in the middle og kigger. Og det her det er kontrolpanelet. Hvis I surfer rundt nu på det net, I er gået på, så vil I lægge mærke til, at der kommer fluer, edderkopper og underlige ting på hjemmesiden. Fordi jeg injekter også lidt ekstra content i alle de hjemmesider, I surfer rundt på. I skal være velkommen til at gå på. Der er ikke noget farligt i netværk, der er. Lige nu i luften, der er der, skal jeg prøve at se en gang, der er der 1208 navne, som den står og cykler igennem hele tiden. Så på et eller andet tidspunkt, hvis jeres telefoner har været på en af dem, så logger den også på. Kan du se, der kommer edderkopper og fluer op på den? Når du... Hvis en hacker kommer ind imellem, så kan man ændre på DNS'en, så når I skriver www.danskebank.dk, så rører I ud til hackerens Danske Bank. Han kan lave det, der hedder et SSL-strip-angreb, så hver gang I spørger efter en eller anden URL hjemmeside derude, og den siger, nej, ved du hvad, du skal i banken, vi skal køre HTTPS, så stripper han S'et fra, og så sender linksene ned til jer uden S, og så klikker I på dem. Og så er han stadigvæk man in the middle, fordi han har fjernet krypteringen. Og sådan har man en hel masse funktioner, man kan gøre. Man kan for eksempel se, når den tjekker vejret, så tjekker den det ud fra den GPS-position, telefonen har. Hvordan er vejret lige her? Og så har man jeres GPS-position. Så man kan udtrække masse data. Man kan også stjæle cookies. Det er, når I er logget ind et eller andet sted, så får man de samme credentials, som I har. Der var nogle ret sjove tools, der hed Faraday Hamster på et tidspunkt, hvor man kunne simpelthen kopiere vedkommende, der sad og surfede. Så det, der skete på hans skærm, det skete over på ens egen skærm. Det er der lavet nogle mitigeringer for i browserne, så det ikke kan lade sig gøre så nemt længere, men det er sådan nogle funktioner, de gør. Og så kan jeg over på min skærm herovre sidde og kigge, når I surfer rundt, så alle de billeder, I ser, dem kan jeg også sidde og kigge på. Jeg fortalte, da jeg satte det her op og testede det op i Dubix, der hed Wi-Fi'en kun én ting. Den hed Free Hacker Wi-Fi, tror vi kaldte den. Og når man kom ind, så poppede der sådan en disclaimer op, hvor der stod, alt hvad du laver bliver logget, vi holder øje med dig, og det her det er et hackernetværk, eller nu værd med et eller andet. Og så trykker folk OK, og så kan de komme på nettet. Og så sad jeg og lavede sådan nogle scripts og ting til at visualisere min præsentation, og så kommer der en celle ind og siger, Kjeld, hvad er det, du har på skærmen? Fordi alle mine billeder, det billede view her, det var fyldt på en stor skærm. Det var fyldt med porno. Og det viste sig, at der var en eller anden, der sidder på et lokum på en anden etage med en iPhone 3 og var logget på og sad og surfede. Jeg tror, det er en af rengøringsfolkene, jeg ikke. Og så væltede det frem med ting på skærmen. Så det er jo en af de fordele, man har ved at sidde og arbejde med sådan noget. Så kan man påstå, at det er fordi man er ved at lave research. Ikke? Det ser sådan her ud, det her værktøj, jeg bruger til det. Det her, det er fra et firma, der hedder HK5.org, eller en hjemmeside, og den kaldes for en pineapple, sådan i tale. Der findes en Tetra, der findes nogle andre modeller af dem. Jeg bruger en lidt større model herovre lige nu, fordi den også understøtter 5 GHz, men sådan en kan man købe for en 700.000 kroner. Jeg købte mine, jeg kører stort set alt, hvad jeg får fat i, kører jeg brugt, fordi jeg ved, at folk kan ikke finde ud af at bruge teknologien, og nogle gange så ødelægger det, så laver jeg det. Jeg elsker at sidde og løje og fikse ting. Så får jeg det billigt. Men cirka 1000 kroner, vil jeg tro. Strøm til. Det, der kan ses op i hjørnet op, det er sådan et field kit, jeg har. Dimsen der, ikke? Den laver trådløse wifis. Det der, det er batteri, og det der, det er et GSM-modem, så man kan komme på nettet. 4G. Og det passer sig selv. Og så fanger det folk ind og laver man in the middle. Og så har man en kontrolpanel, som vi så her før, ikke? Den her. De her modules, der er herovre.
der kan man lave alskens ulykker. Få injektet ting ind i deres HTML og lignende. Hug deres passwords. Det, der sker i praksis, det er, at de typisk laver de her falske hjemmesider, der ligner det her, det er Outlook Express, man er ved at logge på, eller Outlook sin office mail. Og så taster man sit login og password og submit login. Og så har hackeren sit login og jeres login og password, og så sender han bare siden videre til den rigtige side, og så slukker han sin Pineapple, eller bare ekskluder den IP fremover, ikke? Og så opdager I ikke, at I har mistet jeres kode på den måde. Hvis de kommer ind i mailsystemerne, så ser vi, at de sender mails på vegne af vedkommende, de har kompromitteret, hvor der står, tryk på det her link med den her PDF af en sjov killing, der ser sjov ud, ikke? Eller giv mig nogle penge, venlig hilsen, en eller anden CFO, CIO. Og i og med, at det kommer indenfra, man skriver med det grønne markeringer her, ikke? En kollega, så tror man på det, så gør man det, så er den i vinkel, ikke? Og så ved man godt, hvad der sker. Så er det den klassiske, enten kommer der ransomware i virksomheden, eller så løber de med alle pengene. Hvis man skal undgå det her, så er det rigtige råd, det er ikke at gå ind og slette alle sine wifi's, men det kunne man gøre, fordi det glemmer man. Så når man har været på lufthavnsnettet derude i lufthavnen, når man så er færdig, slette det, så er der ikke en hacker her, som jeg gør nu, der kan lave et falsk netværk. Det rigtige er, at man bruger VPN. Ved I, hvad VPN alle sammen er? Et virtuelt privat netværk. Det er noget, som nogle firmaer tilbyder, andre gør ikke. Noget kan man købe selv. Jeg vil anbefale, at man altid har VPN kørende på sin telefon. For hvis hackeren så laver sådan et angreb som det her, så kan han sidde og kigge på en eller anden tunnel af krypteret trafik og kan ikke gøre noget ved det. Og hvis ikke, hvis han blokker det, så kan I bare ikke komme på nettet. Så kører I 4G i stedet for. Ikke? Det er en anden lille sjov ting. Nu kan vi snakke om metadata lidt tidligere i dag. Og det er en fyr, en hacker, kan man godt kalde ham. Han har lavet sådan et halsbånd til sin kat. Der sidder en GPS i, så han kan se, hvor den er henne. Og så løber den rundt i området og logger alle de wifi-navne, der er. Og så, når den kommer hjem, så tager han halsbåndet af, og så kan han se, hvad hedder alle wifi'erne rundt omkring mit område. Google har gjort det samme. De har kørt rundt med der Google Street View. Og så har de logget alle wifi's samtidig. De har logget GPS-positionen, wifi-navnet, MAC-adressen, som er noget, der er unikt op i sådan nogle access points, og signalstyrken. Og det kan man bruge til, at når jeg nu står her, og min telefon har wifi i sig, og den er tændt, så kan den høre, at Kjelds internet er derovre med signalstyrke et eller andet, og Jørgens er derovre, og Svends er derovre. Og så kan den beregne ud fra signalstyrken, fordi den ved præcis, hvor de her access points er henne, GPS-lokationsmæssigt, hvor er Kjelds her. Og man kommer ned i en nøjagtighed, der hedder omkring 2-3 meter i praksis. De siger 5 meter i protokollen. Så man kan altså lokationsbestemme ud fra wifi-navn inden for 5 meter. GPS, man har i telefonen, den er måske 50 meter, måske 20 meter, ikke? Men man får en meget præcis lokation. Så det er derfor, de nogle gange popper op telefonen og siger, hvis du tænder wifi'en, så får du mere præcis lokation. Okay, siger man så, ikke? Og det er de data her. Og telefonerne sender jævnligt de data ud til databrokers derude, der samler dem op og bruger dem til at lokationsbestemme, men også bruger det til alt muligt andet. Det her, det er en af de her databrokers. Det er noget, der hedder Wiggle.net. Det er nogen, som... I gamle dage, der kunne man køre rundt og wardrive. Man kunne have en lille computer og et trådløst netkort, og så kunne man lytte, hvad der var, åbne wifi, køre igennem byen, sende ind til Wiggle, og så kunne få det op på et kort. Det kan man stadigvæk. Så de har samlet data ind siden tidernes morgen. Og her kan man taste en adresse ind, så hvis man går ind på Wiggle.net nu, taster sin egen adresse, så kan man se, hvad for nogle wifi's der er på den adresse. Man kan også gå ind omvendt, og så kan man taste sit eget wifi-navn ind. Og så kan man søge på det. Det har jeg gjort i den her advanced search. Der skal man så lige logge ind for at kunne lave et advanced search. Og jeg snakkede med en her til stede, tror jeg, om hvad vedkommendes wifi hed, og så tastede jeg det ind. Og så dukkede den her adresse op på Kastrupvej. Det er sådan cirka der, hvor vedkommende bor. Og der står også en MAC-adresse. Der kan man så se, at det betyder, at vedkommende har et netgear-router. Og så kunne det være, at der var et exploit til netgear-routeren. Og sådan kan jeg bare vide, at jeres enheder kalder ud efter et wifi-navn, finde ud af, hvor I bor henne, hvis det er noget, der er unikt. Og det har jeg jo lige gjort lige nu, fordi at jeres telefoner, I så, der var i hvert fald 4 derovre, eller flere end det, der er logget på. Så har jeg jo nogle af wifi-navnene, de er logget på. Måske jeres eget. Jeg skal lige sige, der er en lille ting med det, fordi iPhones før i tiden, de kaldte ud efter noget, så fortalte de faktisk, hvad deres MAC-adresse var. Og det gør de ikke længere. De begyndte at randomisere dem. Men i det øjeblik, de logger på et netværk, på mit netværk, som er falsk, så får jeg deres rigtige MAC-adresse. Det her, det er... sådan cirka her omkring, hvor vi er, og det lille og de gule, det er bare tætheder af wifi-navn, der er blevet logget. Og hvis man zoomer lidt ind på det her, så kan man se alle små prikker igen af wifi-navn, og man kan se ret tydeligt, at den, som der er her i luften, der hedder hotspot og DM-lagen og phone-lagen, DM-phone, de er på listen her, og de er ude på gaden, og det er der, hvor folks enheder har gået rundt.
Hvis man tager Forsvarets efterretningstjenestes adresse, så virker det ikke længere, men det kunne man. Og der kunne man se op ved busstopstedet, der var der rigtig mange wifi-navne, som hed noget, der kunne indikere noget med MIL, altså deres trådløse netværk internt, hvor de holdt til. Og sådan er der mange metadata, man ikke lige tænker over, man kommer til at ligge ud og kan samkøres. Signalstyrken, hvor går de rundt i bygningen hen, hvis man nu målte det meget præcist. Så pointen her er, at man skal egentlig passe på sine metadata, men man kan ikke passe på dem, hvis man ikke ved, hvor de ligges ud hen, hvor de er henne. Det her, det er et par filer, jeg har taget fra min egen computer, fra min desktop, og så har jeg højre musiknapper på dem. Jeg kører modvilligt Windows på min arbejds-PC, og der kan jeg så se nogle metadata. I den første, der kunne jeg se, at jeg bruger noget, der hedder Foxit Reader, i stedet for en Adobe PDF Reader. Og i den næste, der kan jeg se, at jeg bruger Word. Det står herinde som OpenWrit 2016, så får jeg lige en version på programmet. Det er ikke alle metadata, der står sådan her inde i filen, men mange af dem er inde i filen, så hvis man får fat i filen, kan man se det her. Så kan jeg se, at den her den er lavet af en, der hedder tte@dubex.dk, og filen hedder udlægsbilag. Jamen det må være en, der er i regnskabsafdelingen. Så hvis jeg skal lave et eller andet økonomisk svindel mod vedkommende her eller firmaet, så har jeg en e-mailadresse. Og last saved by Kjeld Nordmand, det er jo undertegnet, ikke? Så har jeg måske et navn. Og her kan man se, at min, nu er det godt nok nogle ting fra min maskine af, men hvem ejer filen, og hvad hedder computeren? Jamen, der står mit login-navn, og der står mit computernavn. Dubex KNO står der på den der. Og over til sidst kan man se, hvornår den er printet ud. Man kan faktisk også se, hvad for en printer den er blevet printet på. Og mange flere detaljer. Så de her metadata ligger inde i filerne, og det er så nemt at fjerne det. Man skal bare være samme sted i details-viewet som før, ikke? Og så nede i bunden, der er der et link der. Remove properties and personal information står der. Og så trykke fjern det hele. Og så kan man sende den fil ud til sin samarbejdspartner, sine kunder, eller lægge det ud på en hjemmeside. Og hvis man ikke gør det, så er de fyldt med metadata. Og det er de. Et eksempel også på metadata er billeder. Når I tager et billede med telefoner, så det her det billede har taget en speciel antenne, som jeg har fået tilsendt af en fyr, som arbejder med militær tracking, GPS-signaler, den stil. Og den antenne er ret speciel, for den kan sættes bag på en tablet. Der kan man starte et lille program, som man får source-koden til, så man ikke, altså der ikke er bagdør i. Og så kan man holde kameraet, det kan man tænde, så kan man holde den op, og så kan man se, hvor er wifi henne fysisk. Den laver sådan en grøn cirkel, og så zoomer den ind på det wifi, man gerne vil finde. Og det bruger jeg til, hvis jeg skal ud og finde et Rogue Access Point, ligesom den, jeg satte op her. Ikke? Hvor er det henne? Jamen, så trykker jeg på navnet på den, og så søger jeg bare efter den, så den der grønne, den viser mig, hvor det er henne. Og det er jo noget nyt, der er ved at blive udviklet, og jeg har sendt et billede til en eller anden, og fordi jeg har gjort det, så står der lige alle de her oplysninger i billedet i metadataen. For eksempel, eller blandt andet, min GPS-lokation. Man kan se min højde over havets overflade, man kan se min hastighed, man kan se, hvilken retning jeg har taget det, man kan se lysstyrke, man kan se, hvad for en telefon det er taget med. Og hvis nu er det en Android-telefon, og den ikke er patchet til den nyeste, fordi det kan den Android-telefon ikke, for man kan se, det er en gammel model, så kunne det være, at man kunne skræddersy et exploit og sende til ham, bare fordi man har fået fat i et billede og kan se metadataen. Man kan gå ind og slå det fra, men der er mange smarte funktioner i, at det ligger i billeder. Fordi hvis nu man har en ven, som er fuld på en festival, og han sender en et billede, og siger, jeg ved sgu ikke, hvor jeg er henne, så kan man tage billedet, og så kan man sige, gå derhen i GPS'en. Så finder GPS'en metadataen. Det er bygget ind i mange funktioner i GPS'er i telefoner i dag, i GPS-programmet. Og tilsvarende, hvis den bliver stjålet, og en eller anden han, promoverer billeder ud på nettet, eksempel er, når i min verden, når nogle af hackerne, eller nogle af narkomanerne, men nogle af dem, som sælger stoffer, de lægger billeder ud af dem selv, hvor de står med stoffer og pistoler og kvinder og alt muligt stoffer derud og det hele. Ikke? Og så har de glemt at fjerne det her fra billedet, metadataen. Jamen, så høster man bare billedet fra den her salgsside eller Facebook, og så kan man se, hvor det er, de har taget billedet hen, og så kan man køre direkte ud, og det gør politiet og anholder dem, ikke? Fordi de ikke ved det. Den her, der er to billeder. Man kan selvfølgelig se chipsmodeller og sådan nogle ting, men her har jeg så et eksempel, hvor jeg har taget et billede, hvor mit fingeraftryk lige kommer med, eller noget af fingeraftrykket dernede. Ikke? Og så tænkte jeg, det kan da ikke være så slemt. Det her det er så en fyr fra 2014, en tysker, som påviste, han sad nede foran parlamentet, hver gang der var nogle vigtige folk på, og sagde et eller andet, så sad han med sit zoomkamera og zoomede ind på deres fingre, når de gjorde sådan her. Og så tog han et højopløseligt billede, så printede han kørte det igennem algoritmer, der fandt fingeraftrykskonturerne, og så printede han det på sådan noget folie, sådan noget, man brugte de gamle dage på flip-overs, de der med lys, ikke? Og så puttede han lidt graffiti i, og lidt flydende latex henover, så har man en kopi af fingeraftrykket. Og det tænker man heller ikke over, at det er i billeder, at det kan misbruges. Så jeg tænker over det, når jeg er ude, hvor der er journalister eller andet,
at jeg ikke gør sådan med fingrene, hvis jeg bruger mine fingre til noget med authentication. Det gør jeg så ikke, det er slået fra. Jeg gør det på nogle ting, hvor at, jeg tænker, okay, hvis det bliver kompromitteret, så har jeg noget, der holder øje med, men ellers ikke. Det her det er et tool for sådan den dovne hacker i at finde metadata. Det er gratis. Det er lavet af nogen, som blandt andet har lavet de her søgemaskiner, Shodan, og et samarbejde mellem flere forskellige. Og der taster man simpelthen bare en adresse ind, og så trykker man søg ned i hjørnet dernede. Det her det er datatilsynet, jeg har tastet ind. Jeg havde faktisk en anden en, hvor jeg tastede Forsvarets Efterretningstjeneste ind, men de synes ikke, det var sjovt at vise det frem. Og så søger det løs og finder en masse filer, downloader dem, hiver metadataen ud, og så kan man se her, nu har jeg altså obskurficeret det, fordi at, så kommer de efter mig. Her har jeg navne på alle dem, der arbejder i datatilsynet. Jeg kan se, hvad for en computertype de kører, 7 XP-server, hvad det nu er. Jeg kan også se, at de har nogle forskellige printere, 3 slags. Jeg kan se, hvem der har adgang til printerne og kan printe. Og jeg kan se, hvor en masse dokumenter har ligget, og en hel masse andre oplysninger. Hvis hjemmesiden har et eller andet i sig, som har metadata, så bliver det trukket ud automatisk. Og det kan jeg så måske bruge til at hacke med. Og det hele er fuldt automatiseret. Next, done, søg. Lækkert. Det der, det lister alle de programmer, som har skrevet filerne. Og der kan man se, hvor mange der har også der. Ikke? Og så har man en idé om det er et sted, hvor de bruger Macintosh, eller om de bruger Windows, om de bruger cloud services til grafikbehandling, eller om de bruger noget lokalt, om de opdaterer deres software eller ikke gør det. Man kan også gå ud og bruge andre tools. Det her det er et, der hedder Maltego. Same, same, but different. Det kan lidt mere. Det har en masse plug-in-muligheder, en masse datasamkøringsmuligheder. Og det, der er skræmmende, det er, at hvis man tager sådan en søgning og finder et dokument med et navn i, så kan man trykke på navnet, så kan man gå ud og finde ud på nettet, hvad har det navn lavet ud på nettet. Det har lavet det her, det har været på de her hjemmesider. Og så kan man faktisk sidde bare og drille rundt i folks liv. Jeg prøvede det med en journalist, der kiggede forbi, og hun sagde, at jeg har ikke så meget derude. Og vi fandt ud af alt om hende. Hvad for en sportsklub hun gik i, og hun spillede tennis. Og, altså alt dukkede frem sådan fra fortiden af, som man ikke lige vidste var der. Tænk så, at mit navn siger, hun stod på den hjemmeside, at jeg havde vundet et eller andet. Og der var min adresse og telefonnummer, en e-mail og et medlemskab af en eller anden sportsforening. Ikke? Det kan automatiseres langt hen ad vejen. Så hvis man gerne vil opnå en eller anden ting som hacker, så er det bare at bruge toolet. Det her, det er faktisk også noget, jeg er kørende over på den der over. Prøv at se, hvad der er dukket op. Men det er Bluetooth i stedet for Wi-Fi. Så hvis man har et headset, eller man bruger et Apple Watch, eller noget andet, som bruger Bluetooth, så går det også på listen. Og det der er her, det er et unique, ligesom en MAC-adresse, en unique adresse, som kun den med den enhed har. Så man kan følge dem rundt i, jeg tror det var Afghanistan. Amerikanerne fik lov at købe Apple Watches som de første i hele verden, fordi man kun solgte det i USA. Der var der noget snak om, at man kunne probe, man kunne lytte, som jeg gør her, og se de MAC-adresser, nu er det godt nok Wi-Fi, hvad for nogen, der havde en MAC-adresse, som hørte til et Apple Watch. Og så vidste man, hvornår soldaterne var det ene sted og det andet sted. Her for nylig er der kommet sådan nogle data ud fra et firma, som tracker folk, når de dyrker sport på sådan nogle små håndholdte ting. Og der kunne man se, at der var en masse sjove cirkler ude i ørkenen i ingenmandslandsted. Og det var så hemmelige amerikanske baser, hvor de så gik rundering for at passe på basen eller dyrke lidt motion, som så dukkede op, fordi at det her firma, der har lavet Fitbit eller hvad det var, lagde de her GPS-informationer ud, hvor man havde været henne. Også en metadata, som er sådan lidt uheldig, ikke? For hvis fjenden får fat i det, så ved de præcis, hvor de skal sende missilerne hen, eller hvem har et Apple Watch, og hvad kan man hacke af Apple Watches? RFID er også en metadata, vi lægger ud tit. I pengesedler tyder det på, at der er RFID, og det har der været i mange år. I pas har vi det, i kørekort er kommet, i vores bilnøgler. Politiet er begyndt at få det i deres pistoler i USA, så sidder der nede i radioen, der sidder der en sender og en modtager, og så sidder der også i pistolen det samme, og hvis det kommer for langt fra hinanden, så kan man ikke skyde med den. Og noget tyder på, at man over radioen kan slå en pistol fra, så den ikke kan skyde. Så hvis nu betjenten han går amok og begynder at skyde sine kollegaer, så kan man også stoppe ham. Men tænk, hvis de onde får fat i det, så kan politiet ikke skyde dem. Vaskemaskiner, det er begyndt at komme i tøj. Men jeg har set, at der er kommet sådan nogle labels på tøjet, hvor der står indhold af RFID. Og så ligger det i knapper eller andet. Jeg har set, det er kommet i fødevarer, hvor de har puttet sådan nogle bitte små tags ned i. Og jeg ved ikke, om man kan spise dem, eller om de tager dem ud inden. Men altså, så kan de så følge den fødevare og sige, hvor gammel er den. Med æbler, der putter de sådan en voks på. Og så kan de holde rigtig lang tid. Og med andre, også æbler, der giver dem stråling, så de kan holde i ekstrem lang tid. Så dør alt, ikke? Og så har de en RFID-tag, der kan se, hvor gammel er det her i virkeligheden. Det ser jo helt nyt ud, ikke? Det her, det er det første RFID, man kender til. Det var den amerikanske
ambassade i Rusland, der fik en gave af russerne. De fik det her Great Seal, den her, den er flot, ikke? Den hang de så op inde i sådan et rum, hvor man stod og snakkede om alle de hemmelige ting på ambassaden. Og inde i den, der var der så et lille skjult hul her, kan jeg se, en lang pind, ikke, og noget. I virkeligheden, det her er en membran, som når man taler, så flytter man luft, og membranen vibrerer. Og den sad på en lille minispole, som genererede strøm, når man talte. Det var meget, meget lidt strøm. Det var ikke noget, man umiddelbart kunne måle. Der var ikke noget batteri. Og når man udefra med en radar, altså en retningsbestemt radiobølge, pegede på den, så begyndte den at oscillere og svinge. Og det, der så var i rummet, det blev blandet ind i det, der svingede, og blev sendt tilbage. Det kalder man for backscattering. Det lyder lidt teknisk. Men det er det samme, der sker ude i lufthavnen, når man står op af metalpladerne og skal dreje rundt, og de skyder radiobølger igennem en. Og så rammer det lige igennem kroppen, 70 gigahertz, og rammer en metalplade tilbage igen. Og hvis man har slugt en pistol, så bliver den sort markeret på deres billede, og de kan se, hvordan man ser ud i øjnene. Lidt det samme her. Man fjerner det, man har sendt afsted, fra det, man får tilbage. Og differencen, det er lyd. Så man kan altså aflytte et rum ved bare at putte radiobølger hen mod sådan en RFID. Og det kørte i mange år. Så fra 45 til 52 kunne de aflytte det. Det blev opdaget af en engelsk radioamatør. Det skal så siges, det i sig selv er lidt underligt, for hvad laver sådan en engelsk radioamatør i Rusland og sidder og skruer og lytter på alle frekvenser? Han har nok været i det engelske efterretningsvæsen. Og han ringede sig til mig og sagde, jeg kan altså høre, I snakker om hemmelige ting på ambassaden. Men det var den første RFID. Og sådan noget har vi overalt. Det er kommet i dæktrykssensorer. Det er sådan nogle, der bøjer, og når de så bøjer, så giver de en eller anden værdi, hver gang de kører forbi måleren, der sidder oppe i toppen af dækket. Og så kan man sætte en sniffer op ude i samfundet og se, hvor mange har kørt forbi Kvickly med den her dæktrykssensor-ID, og hvor mange har kørt forbi bordellet osv. Og så kan man begynde at indsamle data og følge folks færden rundt. Det kan godt være, det er anonymt, så er det jo lovligt, ikke? Men hvis man samkører det, så kan det være, det ikke er anonymt. Man kan kigge på dækkene og se, om der står RFID, hvis der er sådan en sensor i. Det her, det er RFID-tags i dag. Det er den størrelse, de har. De virker ikke bare sådan her. De skal have noget strøm. Og strømmen kommer fra, at de har en spole, en lang ledning. Og hvis vi kigger, det minder mig lidt om den størrelse der, minder mig lidt om det, som man kan se, når man printer. Hvis I ikke ved det, så kan I se det her. Når man printer på en laserprinter, så er der rigtig mange af dem, der laver mikrodots på papiret. Så hvis man printer sådan et afpresnings et eller andet, eller svigermor rejser nu hjem, eller hvad det er, så kan hun med en loop se nogle små bitte røde prikker, der giver et mønster på alle print af laserprintere, og viser serienummeret for printeren. Og så kan man så påvise, hvem det er, der har printet et eller andet. Man bruger det tit, når der er sådan noget med datalik i regeringen og offentligt, at man så påviser, at det er altså printet på din printer derhjemme, din laserprinter, eller på det kontorsprinter. Og så ser man, hvem har printet på det tidspunkt, inden for det tidsramme, hvor vi mener, det er ligget ud. Jamen, det er så vores mistænkte. Men de her RFID, de er altså så små, de skal have noget strøm. Og i vores kreditkort, der ligger den her ledning rundt i kanten. I har set de her logoer komme på alle kreditkort, ikke? Man har fundet ud af, at man kunne hæve 200 kroner på den trådløst. Man kan få sådan nogle der metalting at sætte udenom kreditkortet, så du ikke kan ligge, så du ikke kan ud og hugge folks penge ved at gå op med en kortlæser ved siden af dem. Men man har hævet beløbsgrænsen for 200 kroner. Jeg tror, det er til 500 kroner nu. Fordi, er det 300? Er det? De har hævet den nu, har de, ikke? Men det er simpelthen fordi, man finder ud af, hvis folk bruger kortet, så kan man stadig godt bruge magnetstrømmen mange steder. Og magnetstrømmen kan bare kopieres. Og kan man se, hvad koden er, folk trykker, så har man det, der skal til for at gå ud på nettet eller andre steder og lave alle transaktioner også derhjemme. Men hvorimod, hvis man bruger det trådløse system, så skal man altså kortet fra folk. Man skal hugge kortet, før man kan begynde at misbruge det. Og mange holder fast i kortet, så man kan ikke nå at se det hele på. Det vil sige igen, det der med fingeraftrykket, ikke? Pas på, når I holder kortet op, når I skal betale i udlandet. Der er mange, der sidder med zoomkamera og tager billeder af folks kort, når de skal betale. Og så tager tjeneren kortet, og nogle gange vender han det om, så man lige kan se, at det er rigtig kode. Og så ligger man data ud fra sit kort på den måde. Vi har en kollega i Dubex, der blev udsat for det, hvor de havde trukket 20.000 på hans kort over flere år. Han har ikke set det. Det var sådan nogle små beløb af under 300 kroner. Hvordan havde de fanget bare kode? De havde taget et billede af hans kort, tydet det på. Men der er også nogen, der tager kortet og går ind i baglokalet og betaler, ikke? Og så kopierer de det der. Kørt igennem slæde, der tager kopi af kortet, ikke? Og så skriver man under. Ikke? Vi bruger chips i Danmark, computerchip. Det er lidt markant sværere at lave ulykker med. Nets, dem har jeg arbejdet en del sammen med. De har givet mig et par historier nogle gange. Og blandt andet, at hvis man går ud og kører, hvis man går i byen og kører drinks, og man dagen efter, eller der er et vis antal timer efter, kører gummisko eller sko, så er det så unormalt. Det har de aldrig set før i mønstret, så de spærrer kortet. Så det er sådan en ting, ikke?
Hvis man hæver på kortet i København og 5 minutter efter i København, eller i Aarhus, så spærrer de kortet. Det giver jo mening, ikke? Og det er simpelthen fordi Nets har samkørt så mange transaktionsdata, at de kan se, at det her, det er unormalt. Det er der, der er svindel. Det er det normalt. Og så kan de spærre kortene. Så i Danmark er vi rigtig gode til at spærre kortene, når nogen svindler og hugger dem og prøver at købe underlige ting. Det er det ikke i andre lande. De her databrokers derude, der køber de her data, de sælger og køber dem. Det er ligesom Google med cookies på jeres computer. I kender små filer, I får, når I surfer rundt på en hjemmeside. I har valgt en eller anden baggrundsfarve blå, det kan I godt lide. I har børn, I har valgt tøj 15 år, eller hvor meget de nu end er. Og det bliver gemt i en cookie. Google ved, hvad det er. Google sælger de her oplysninger til andre, der hjemmesider. Når I kommer ind på deres hjemmesider, så skynder de sig at præsentere blå baggrundsfarve og reklamer for børnetøj i den alder. Det er skidesmart, ikke? Det samme kan man gøre med alle mulige andre data. Med dæktrykssensorer og med RFID. Og man kunne forestille sig den her historie, som er rigtig, men ikke er sket i Danmark. I USA er man begyndt at kunne købe tøj, hvor at der i tøjet er RFID. Og robotter kan hente tøjet, når man står i prøverummet. Så kan man trykke på plus, hvis bukserne ikke passer. Og så kommer de med et buksenummer større, samme type buks, fordi det er RFID'en. Man har fundet ud af, at det kan amerikanerne godt lide, fordi det der med at være lidt korpulent, som mange amerikanere er, eller korpulent udfordret, det kan godt være lidt svært at skal bukserne af og på, og man sveder og skal holde dem ud, og det er pinligt, den ekspedient skal komme og se de store buksetyper. Ikke? Så det virker, at robotterne henter tingene til dem. Og så kan de prøve bukserne glade at gå hjem. Og så ligger der altså et RFID-buksen, så når de går ud af butikken, så kan man scanne dem med en RFID-scanner og se, at de har købt et par Hugo Boss XXXXL bukser i sorte. Og den oplysning i sig selv, måske også med en lokation, hvorhen er det købt, hvilken by, Allerød. Så når man kommer ind i Kvickly, så har Kvickly købt sig til de data af en databroker. De sælger hvad som helst af data. Bare det er noget, de godt må sælge. GDPR og sådan noget med personhenførbart, ikke? RFID i bukser, der viser, hvor store de er, og farve og en by, de er købt i, det er ikke personhenførbart. Det må man godt sælge. Kvickly køber det. Kvickly viser reklamer til alle dem med Hugo Boss for et eller andet ting, ikke? Og alle dem, der kommer i andre typer bukser, noget andet. Når man tjekker ud i Kvickly med sit kreditkort, så samkører de den kassestrimmel med RFID-information om, at det er Hugo Boss XXL. Så sælger de oplysninger til databrokeren. Hvem kører dem så igen? Jo, forsikringsselskabet. De vil jo gerne se, hvor mange i Allerød med XXXXL buksestørrelse har købt så meget slik. Fordi det er jo potentielle kandidater til at få sukkersyge, og så skal forsikringens pris sættes derefter. Hvis de har købt kondomer, så er de nok single, og har de købt blæer, så har de børn eller underlige. Og på den måde kan se, man kan få en hel masse spændende ud af datasamkørsel, og tit mønster, som vi ikke kan forestille os. Jeg samler en masse data ind selv, alle mulige mange data, som ikke er personhenførbart, og obskurificerer nogle af dem, for de ikke må være det. Og så ligger de der bare, og nogle gange så ser jeg også nogle mønstre, og jeg tænker, åh, det var da egentlig sjovt. Alle dem med iPhones, det er nogen, der er i ledelsen, og alle dem med Android, det er dem, der ikke er. Er det fordi, at de får de dyre telefoner, eller hvad det er? Det kunne også være, at de vil have en højere sikkerhed i ledelsen, ikke? Men der dukker altså mønstre op. En anden ting, som jeg synes, I skal se, det er sådan, hvad kan man gå ud og købe af ting til at overvåge folk på altså kommerciel overvågningsudstyr. Og hvis man går på eBay, kender I den, det er ligesom blå avis, og kigger, så kan man købe alle de her mærkelige dimser. Jeg har lagt alt muligt op herovre på bordet, og der er en historie til hver af de her dimser, hvordan man kan bruge det til at hacke. Meget af det er noget, hvor man kommer fysisk tæt på. Meget af det er også noget med radiobølger. Men for eksempel sådan som den her nede, det er en lille færdig ting, man kan lodde noget ud af en computer. Det ligner, I kan se, det er en netport, ikke? Netstik. Så kan man lodde den i, og så har man en helt færdig server i stedet for. Så fylder det samme som netstikket. Så nogle ting som det der, det er sådan nogle små kasser, man sætter op på access pointet. Og så er de man in the middle, og access pointet ser det ikke, fordi, eller printeren for den sags skyld, fordi den kopierer den MAC-adresse, printeren vil præsentere ud på nettet. Og så præsenterer den selv den MAC-adresse ud på nettet. Så sidder den bare ind imellem. Printeren snakker som en ny gateway, det er den. Og så kan man ændre alt, hvad der bliver printet, eller se alt, hvad folk downloader, og putte ting ind i det, de downloader. SSL-skript, keylogger, hvad man har lyst til. Det her, det er et skjult kamera, hvor at pladen her, den er sort, så man kan ikke se kameralinsen. Den er lige så sort som på jeres fjernbetjening derhjemme. Når jeg trykker, så er der en IR derude inde bagved. Man kan ikke se lyset, det kan man igennem kamera. Man kan ikke se kameraet her. Her er også et kamera. Og ledningen derude har sådan et stål i sig, eller sådan noget, så man kan bøje den i den rigtige retning. Det er en nivold strømforsyning, så der er ingen, der vil tage den og bruge den til noget. De lader den sidde i strømforsyningen i stikket, og så har man et kamera, der filmer. Det her, det er også en. Jeg har faktisk købt to af dem her. Den ene har jeg givet til dem fra Soren Ding, hvor jeg var inde og besøge dem. Og jeg tror, de har hygget sig rigtig meget med at lege med dem. De aflytter rummet,
og så sætter man et SIM-kort i til telefoni, og når man så taler højere end, eller der er støj i rummet højere end nogen af 40 dB, så ringer den op på det nummer, som har ringet den op første gang. Og for at det ikke skal være løgn, så indeni er der en lille batteri, så selvom man tager strømmen til hele bygningen, så kan den ringe op og holde batteriet og lydstreamet kørende i et godt stykke tid på timer. Bare en time, tror jeg, det er. Det her det er noget, man kan købe på en dansk hjemmeside, der sælger sådan noget spionudstyr, ikke? På 1200 kroner, 1400, 1500 kroner, hvor de har en standby-tid på 60 dage, eller jeg kan ikke huske, der står noget med småt der. Tilbagekaldsfunktioner, 24-36 timers standby. Det fylder ikke mere end SIM-kort. Det her det er også en gave, man får, ikke? En samarbejdspartner eller nogen, der gerne vil aflytte rummet. Og så sætter man sin telefon til ladning, og hver gang man har tændt computeren, og der er strøm i der, så ringer den også hackerne op, eller dem, som nu vil aflytte rummet. Det her, dem har jeg også taget et par stykker med i. Det er ganske almindelige laderkabler til iPhone eller Androids. Og så inde i stikket der, der er der altså en kappe, der kan tages af, og så kan man sætte et SIM-kort ind i, og så er der en fuld telefon ind i, der ringer op, når der kommer mere end 40 dB lyd i rummet. Og sådan en kan man få for 42 kroner i øjeblikket på eBay. Måske billigere. 42 kroner. Så kan man købe 100 af dem, ikke? Og så får folk nogle lækre ladekabler. Super. Den her, det er også en lille sjov ting. Det er sådan en lille højtaler, som kører på Bluetooth. Og I kan se, den er få millimeter bred. Den fungerer sådan, så når den ligger oven på en magnet, så er den slukket. Når man tager den af, så tænder den. Og nogle af dem kan ikke lades op. Det er en engangsting. Så kan man tage og så putte magneten på her, så sidder den fast, kan I se, ikke? Så sidder der kun en. Så putter man den ind i øret, så tager man magneten af, så falder den ned og ligger lige op i trumhinden. Og så tager man pinden ud, og så ligger den der. Så kan man høre, hvad den her højtaler siger. Og når man skal have den ud, så er det det samme. Man putter pinden ind, magneten på, klik, så kan den tages ud af øret. Så har man sådan et magnetisk loop her rundt om halsen, og et SIM-kort, og så kan man køre en tovejs kommunikation, uden at nogen kan se, at man kører den her kommunikation. Så når man så skal til eksamen eller jobsamtalen eller noget, så kan man bare lave den der med Ask Me Anything, så sidder der en derude og googler alle svarene. Og det koster $20 for sådan et setup. Det er smart, ikke? Man kan også aflytte ved hjælp af laser. Hvis man har været spider, har man måske leget lidt med lys og kan lave lyd om til lys og lysfølere. Og laseren, det er lidt det samme. Man peger på noget, f.eks. en rude. Når man taler ind i rum, flytter man luft, og ruden vibrerer en lille smule. Laseren måler afstanden. Laseren skal stå ultra stille. Hvis børn løber ud på en gang, eller biler kører ud på en vej, eller sådan noget, der er for meget, der ryster, så virker det ikke. Men kan man få det til at stå stille, så kan man aflytte rum ved hjælp af en laserstråle. Og laserstrålen behøver ikke være synlig, den kan godt være infrarød. Så man kan ikke se russerne igen, og den amerikanske regering, og det her med at lure hinanden. De havde et setup, hvor amerikanerne havde bygget en ambassade. De var godt klar over, at dem, der havde bygget den i Rusland, måske ikke var til at stole på. Så man lavede et rum ind i rummet. Man havde oplevet det her. Man havde set nogle laserstråler, nogle infrarøde laserstråler pege mod bygningen og sådan noget. Så rum inde i rummet, hvor der ikke var nogen ledninger. Der var ikke noget lys, der var ikke noget elektricitet, der var ingenting inde i rummet. Der var noget lysindfald via spejle, som var materet, så man ikke kunne kigge i spejlene heller. Så det var helt sikkert at snakke derinde. Det var lydisoleret. Russerne havde så lavet en membran indeni, som pynt i rummet. Og den membran, det var et rør. Der var ikke noget i røret. Der var lufttomt, eller der var en gas i. Og det kørte op på taget, og der sad også en membran. Og så havde de peget en laser op på taget, en infrarød laser. Og så kunne den membran vibrere, også når de talte ned i rummet, så kunne de aflytte det på den måde. Når man skal finde sådan noget elektronik, så går man rundt med noget, der hedder en non-linear junction detector, og finder ud af, om der er noget elektronik i væggene. Når man skal finde sådan en membran, det er rimelig svært, ikke? De fandt ud af det, fordi de også overvåger for laser, altså for lysspektra. Når man har en ambassade, og man holder øje med ting, så holder man øje med radio og lyd, og, altså alt, hvad man overhovedet kan forestille sig. Og der er gået en sport i at prøve at infiltrere data ud af det, man kalder for et airgapped, altså noget, der ikke er på nettet, noget, der ikke har Bluetooth, Wi-Fi, maskinen. Det her, det er en lille historie om nogle universitetsstuderende, som har påvist, at man ved hjælp af et kamera kan filme et rum. Og så, hvis noget bevæger sig ind i rummet, kan man lave billederne om til lyd. Så man laver sådan en rigtig rumaflytning ved hjælp af billeder. Prøv at se, om jeg kan få lidt lyd på. When sound hits an object, it causes that object to vibrate. The motion of this vibration creates a subtle visual signal that's usually invisible to the naked eye. In our work, we show how using only a video of the object and a suitable processing algorithm, we can extract these minute vibrations and partially recover the sounds that produce them, letting us turn everyday visible objects into visual microphones.
In the silent high-speed video shown here on the left, you see the leaves of a potted plant shown on the right. The video was recorded while a nearby loudspeaker played the notes to Mary Had a Little Lamb. Even when we play the video in slow motion here, the vibrations caused by the music are so subtle that they move the plant's leaves by less than a hundredth of a pixel, making the plant appear still to the naked eye. But by combining and filtering all of the tiny motion happening across the image that you see, you're able to recover this sound. I er med på, at de trækker den lyd ud af billedet, ikke? Human speech from high-speed video of a bag of chips lying on the ground. But to make things a little more challenging, this time we put the camera outside, behind a soundproof window. This is what a cell phone was able to record from inside, next to the bag of chips. Mary had a little lamb whose fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, that lamb was sure to go. And this is what we were able to recover from high-speed video, filmed from outside, behind soundproof glass. Kan I høre, hvad han siger? In this next experiment, we recover music from high-speed video of some earbuds plugged into a laptop computer. Then we take our recovered sound and use audio recognition software to automatically identify the song that was being played. Can I say some? Min har fundet den. Er det ikke vildt? De laver de her optagelser med 60 frames i sekundet til sidst. Og får stadigvæk lyd ud af det. 60 billeder i sekundet. De andre er lavet med lidt højere opløsning eller billedfrekvens. Men I kan se sådan et kamera som den der, ikke? Et high-speed kamera på en drone, der holder ud for med 4K Ultra HD i 1000 billeder i sekundet, kan altså aflytte et rum bare ved at kigge ind. Og man kan sågar lave det, der hedder en reflektiv aflytning, så man kigger i noget, der reflekterer, der spejler noget. Det er voldsomt, og 60 billeder er ikke ret meget, men det giver en bedre opløsning af lyden. Og det er noget, der hedder Shazam, som kender alle musiknumre, mere eller mindre, optager en lille musikstum, sammenligner der siger, at det her det er det nummer. Det er noget, der hedder Under Pressure, eller det her det er Elvis, eller det er. Og bruger man den teknologi til at genkende tale for sådan noget her, så kan man oversætte lidt mumlende tale til klartekst, eller klartale. Det Google også gør, når de oversætter alle YouTube-videoer til alle sprog. Så hører de, hvad der bliver sagt, prøver at finde et mønster i det, og siger, det der det er tysk eller fransk eller noget. Og så kører de en fransk oversættelse, så kommer der tekster på. Det er imponerende, man kan det. Jo, præcis, og det er det, jeg er ved at lægge op til, så du er lige på spot on tracket. Så altså, forestil dig, at man kunne gøre det ud for rummet af, ikke? Så kunne det være rigtig rumaflytning, hvis man kunne lave det her. Men ude ved rummet, der flyver man med 28.000 km i timen, og man skal kompensere for det der ryster og bevægelser og jitter og sådan nogle ting. Så det er ikke påvist endnu, det kan lade sig gøre. Så noget med at finde folk. Så er der lige lidt tips til, hvad man kan holde øje med, og sådan lidt sjov historie. Det her, den antenne op, det ligner en... Det ligner en lampe, ikke? Der står, og så er der sådan en masse små runde antenner. Det er den måde, man tracker noget på. Man har en masse antenner, man kører måleren rundt på alle antennerne, og så siger, hvad for en har det kraftigste signal, når man skal finde nogen, pejle nogen. Og så kører man i den retning, når man skal finde den. Det hedder en doppler. Og hvis vi ser sådan nogle antenne-ting, så ved I, at det er nogen, der har noget med tracking at gøre. Og så er der en lille sjov en med, at spioner har rendt rundt med sådan nogle GPS-ting i skoene, uden de vidste, eller ikke er spioner, men folk i ambassader og andet, der er blevet overvåget. Og de to deroppe der, det er nogle wobbler, sådan nogle små trackere, som jeg selv har haft fingrene i, som både kan bruge med radiobølger og LORA, sådan en meget lav, eller en lang rækkevidde radiofrekvens, som ikke bruger noget strøm synderligt. Og den sidste deroppe er til iPhone, sådan nogle beacons. Det her. Det var også en anden sjov historie om aflytning, hvor amerikanerne de vidste godt, at der var nogen, der aflyttede dem. De havde en eller anden hånds om det. Så de besluttede sig for også, at de ville kigge på Rusland, og de havde nogen i deres afdeling, som var mistænkt for at være dobbeltspioner. De havde sådan en
en aflytningsdims liggende hen over søkablerne, som kunne lytte på, det var kover, på de frekvenser og ting, der var oversat til lyd og få data hævet ud. Og historien er den, at det blev fortalt hemmeligheden til fjenden. Og fjenden hævde hele søkablet op fra A til Z og kiggede på, hvor det var, hvad det var for noget, men fandt den ikke og lagde den ned igen. Og så fik man afsløret en kontraspion ved, at de gjorde det her, fordi det kunne de kun have fundet ud af, hvis de havde fået at vide, at den her lå der. Det var kun få mennesker, der vidste. Og hele pointen med det her, det er, at måden, man afslører sådan nogen, der laver sådan noget på, det er, at man fortæller hemmeligheder, men man fortæller forskellige hemmeligheder. Så hvis jeg nu fortæller dig en hemmelighed, som vi kalder rød, og du får en, der er gul, og du får en, der er grøn, så kigger man derude og siger, hvad er det for nogle farver, jeg kan se? Er det rød, gul og grøn? Og så ved jeg også, hvem er det, der har fortalt hemmeligheden. Og sådan fik de afsløret en kontraspion af en af de største efterforsknings, eller ikke efterforsknings, aflytningsprojekter, de havde. Det var ubåde, der lagde dem her på plads nede på søkablerne, de her aflyttere. Det her, det er et billede fra det rum hos NSA, som var det første rum, man fik afsløret, at de aflyttede fra over Atlanten. Det der, det var det udstyr, der var installeret i rummet, som splittede fiberen ud i noget, NSA kunne lytte med på, og så det, som var almindelig trafik over Atlanten. Og det var der en eller anden AT&T-tekniker, der undrede sig over. Kablerne gik op i loftet og op i et rum, og når han så gik ovenpå og kiggede, så var der lukket rum, og så gik det ud af rummet over i krydsfeltet. Og det var kun fordi, han var meget nysgerrig, at det hele det slap ud, og man fandt ud af, at det var NSA's aflytningsstation. Room 641A. Det her, det er det udstyr, man bruger til fiberaflytning, eller brugte i 2005. Man skruer sådan en på kablet, på fiberen, og så slipper man lidt af fiberen, så der ligger lidt lys ud. Så sidder der en lysføler. Den kører hen til en PC, som laver lys om til blinke-blinke til strøm, altså impulser i et netkort eller lignende, og så kan man få et datalig ud. I dag, der har man automatiseret de her ting, så man kan sætte dem på, og så kan de autopatche eller autokopiere fiberkabler. Og rigtig mange firmaer ved ikke, at det er så nemt. Det tager 15 sekunder at lægge en fiber, sådan en clamp på, sådan en her, der kopierer. Det tager 15 sekunder. Og så kan man ellers højhastigheds bare sniffe data med 10 gigabit, eller hvor meget de nu har på fiberen, 100 måske. Man skal bare have noget udstyr, der kan tage imod. Ikke? Og skal man afsløre sådan noget sker, så benytter man sig en teknologi, der hedder OTDR, som måler på, hvordan er lysviskositeten, og sender nogle andre bølger ind i, sådan, så hvis de bliver brudt af, nogen prøver at lytte med, så kan man se det på sin måling. Rigtig mange, de krypterer ikke deres fiberlinjer. De har en eller anden ISP, en udbyder, der flytter data for dem. MPLS, kunne man kalde det. Sikre linjer. Og så, når man så analyserer data på MPLS'en, eller på de sikre linjer, så kan man se, at der er nogle VLAN, nogle virtuelle linjer i linjerne, som ikke hører til der. Og så er det, fordi ISP'en, Internet Service Provider, ikke har styr på sine data, sin flow og sine kunder. Vi havde en kunde oppe på Grønland, som havde noget dataflow fra Danmark af, hvor vi kunne se, at alt det, der lå i linjen, det var for hele Grønland, og der skulle kun være, det skulle være lukket linje. Og det samme ser man med nogle kunder, vi har i Kina, at der er pludselig ting, der blander sig ind i. Hvis man ikke holder øje med sin fiberlinje, så er det der, at dataene ligger ud i stor stil, når vi er over i den her med skæg og blå briller, efterretningsvæsen. Jeg har også den her, man skal passe på sine nøgler. Det er en fyr, som har siddet, det er også nogle universitetsstuderende, han har siddet på bordet her og lagt sine nøgler. Deroppe på toppen, der sidder der en af hans kammerater med det kamera der, og han filmer ned, tager et billede. Han tager det billede her. Og ud fra det billede, så kan de har lavet et lille computerprogram, der hedder Sneaky, så kan de genskabe nøglens højde på de forskellige takker, og så kan de lave en kopi af nøglen, bare ud fra et billede. Hvis man dogner ikke gider det, så kan man benytte sig en anden ting, der hedder en bankenøgle. Det her, det er, hvordan en nøglecylinder virker. Der er sådan nogle, der går ned her, kan se. Ikke? Man kan ikke dreje dem, hvis ikke de er lige på linje. Så er de i vejen. Og så sidder der nogle fjeder og skubber dem ned. Hvis man sætter en nøgle i, så man har filet helt ned til bunden hernede, og man så slår på den med en hammer, eller det her det er noget, der skal forestille en hammer. Så den impuls, man giver ind i nøglen, den virker ligesom det her, jeg kender det her spil, hvor man slipper kuglen i den ene ende, så hopper den ud i den anden ende. Men så rører impulsen gennem nøglen, og skubber de her en lille smule op, og så drejer man. Og når man slår et par gange, så kan nøglen dreje. Det er en bankenøgle. Og pointen med det her, det er, at hvis man har de her gamle typer rukulåse, rukunøgler, så er de ikke gode nok. Det tager kun få sekunder at slå et par gange på sin bankenøgle, så er man igennem en eller anden skuffe med låst materiale, noget, der man skal passe på i virksomheden. Hvis de kommer ind fysisk i virksomheden, så er der sådan noget som rubber ducky. Det er, jeg har faktisk lige lånt den her ud herover til videomanden derovre. Han har ikke nok USB-porte. Det der, det er bare en USB-hub. Den laver en port om til to, men det er en USB 3. Altså det er den, der er den hurtige USB. Den overfører mange 100 megabyte i sekundet. Og det der bagved der, det er et keyboard. Det ligner en USB-stik, ikke? Den begynder bare at taste, når man sætter den i.
Så på 2-3 sekunder, jeg giver en demo her lidt senere, men det er lidt svært at sætte op. Jeg kan vise det på min Windows-PC. Så hugger den alle mine data. På flere hundrede megabyte i sekundet flytter den over på den her USB-stik, der sidder ovenpå. Og der får man en til at vælge en kop kaffe og hjørnet, så kigger I derover, så er der en anden en, der sætter USB-stikken i, og hugger jeres data ud igen og låser sin vej. I opdager det ikke. Og hvis I til frokost har glemt at låse PC'en, så er det også det, der sker. Det her, det var en test, jeg lavede af, hvor mange megabyte den kunne overføre på den her sag. Det skal jeg fik sat en anden ind i, der kom jeg op på 200-300 megabyte i sekundet. Og kunne stjæle data med. Ikke? Hvis man er ekstrem, kan man også gå ud og fryse rammen, der sidder i computeren. Og så kan man se, hvad jeres kode er til jeres harddisk-kryptering. Det er lidt ekstremt. Det er sådan lidt, man skal være hurtig. Hvis man har DDR2 RAM i sin maskine, så kan det godt lade sig gøre. DDR3, så begynder data at forsvinde, når man tager strømmen fra. Og DDR4, der kan det her ikke lade sig gøre. Det er meget godt at vide. Og kommer man ind i bygningen igen, man in the middle, så før med wifi'en, det kan man altså også gøre på et kabel. Man kan købe sådan nogle dimser her på $400. Det er fra en Black Hat, sådan en hackerkonference. Og så kan man sidde ude på vejen og kommunikere og injekte ting og sager ind i nettet. Var der spørgsmål? Eller nej? Nu ved jeg ikke, hvor lang tid jeg er tilbage, men jeg har lige den sidste ting, som jeg vil vise jer. 10 minutter. Vi runder af. Yes. Jeg vil bare lige vise jer lidt fremtidsting, eller det vi ser faktisk i 2018 her, det er, at nu har vi snakket om automatisering og robotter og i den stil, at sådan en tool som det her Autosploit, det er et færdigt lavet værktøj til hackere, som de giver til deres robot, en lille computer, der bare står. Den henter ting ud fra Shodan af, altså de her søgemaskiner. Den henter ting, ligesom det der Metasploit, der autohacker. Den laver services ud af det. Det hele er fuldstændig fuldautomatiseret. Det passer sig selv. Hvis den kan undgå at blive opdaget på nettet, så genererer den penge til hackerne, det her funktion. Og sådan nogle tools ser vi masser af, der dukker op på Twitter for tiden, hvor folk praler af, at de har lavet det ene eller andet tool. Ude på nettet kan man gå ind på sådan en side, som hedder fakenamegenerator.com. Der kan man lave en fuldstændig profil af alt, hvad man har brug for som et falsk menneske. Altså et navn, en adresse, ens mors navn, et kreditkort. Man får et kreditkortnummer. Jeg bruger det tit, når vi driller indere, der ringer til os fra Microsoft eller fra hvad de nu ringer på, ikke? Så giver vi dem kreditkort og ser, hvad de gør med dem og holder øje med dem. Men det er altså falske kreditkort, falske oplysninger. Og forestil jer, at man er robot, og man skal bruge nogle falske oplysninger, man kan generere det sådan her, man kan vælge land, og man kan vælge alder og køn, og så har man alle grundoplysningerne til at lave noget falsk. Så kan man gå ud på Tornettet eller andre steder og købe sig til flere oplysninger. Det er et eksempel ude fra Tornettet, hvor man kunne købe CPR-nummer og oplysninger om CPR-nummer i en CPR-shop, altså af alle danske CPR-numre. Så kan man berige sin falske profil med noget, der er ægte. Og så nærmer man sig, ikke? Det her, det er Adobe, som har sådan noget, der hedder Creative Cloud, hvor man kan optage 20 minutters tale og pronationer, altså lydændringer i stemme, og så kan man kopiere folks stemmer. Man kan både sidde og skrive og få computeren til at sige det, man skriver, eller man kan få lavet noget, som laver filtre, der i realtid oversætter ens egen stemme til dens stemme. Så I kan risikere at blive ringet op af jeres kone eller jeres chef, og så lyder det som ham eller hende. Og så tror man jo på det, og så siger, jeg har glemt mit password, eller reset mit password, eller overfør de penge, fordi det bærer dig om nu, du er nede i økonomiafdelingen. Og det er overbevisende, for det lyder jo som vedkommende. Man tænder normalt sin telefon, ikke? Og så går man på Skype eller FaceTime eller noget andet, så man kan se billedet. Så man siger, det er jo ikke chefen, det er en robot, der sidder der. Men der er også en mulighed for, at det er også nogle universitetsstuderende, der har lavet det her. De kan kopiere et livestreamet video, billede, sådan så munden bevæger sig til det, man selv har. Det eneste, man skal have, er et webcam, og så det her stream. Det kunne være YouTube, Skype. I kan se, hans mund, de følger i synkron, ikke? Algoritmen bruger 15 sekunder til at finde ud af, hvordan ens eget ansigt ser ud, og hvordan videoens ansigt ser ud. Og når den har fundet ud af det, så ændrer den videoen, sådan så den passer til ens egen mundbevægelser. Kombineret med det med lyden før, jamen så kan man jo overtage, og så kan man få Trump til at sige alle mulige dumme ting. Ja, jeg ved godt, hvad jeg tænker. Eller Putin. Prøv at se her. Ham der op til højre, ikke? Det har han aldrig sagt. Men det har han. Man har lige lavet en video, hvor han siger det på, med hans egen stemme. Det holder retten, og når det er konen, der siger det, ikke, så er det endnu værre. Det har du sagt, skat.
det åbner op for nogle muligheder for at manipulere, narre, svindle folk derude. Det her, det er den rigtige video, hvor han har ændret mundbevægelserne, ikke? Kan I se det? På et live stream fra CNN. Så når vi nåede dertil, så her Kina, de har 170 millioner overvågningskameraer online, der analyserer alt muligt mærkeligt. Gang, bevægelsesmønstre, biler, farve, hastighed, nummerplade, alt muligt. Ansigtsgenkendelser, når man går op og ned ad trappen, hvis du er på listen og har gjort et eller andet, som du ikke må, rød markering, betal din skat, et eller andet, få en dårlig rating. Kina er ved at opbygge sådan et ratingsystem, hvor hvis man ikke opfører sig pænt, kan man ikke bo det rigtige sted i byen, eller få en levertransplantation, eller få en taxa. Hvis I har set Netflix, så er der en skøn serie, der hedder Black Mirror, hvor det også handler om sådan nogle ting som det her. Forestil jer lidt, at vi har givet robotterne adgang til vores fly og flyinformationer, og Sensys kan indeksere alle vores metadata, ikke? Vi har Google og Alexa og alle mulige andre ting, der lytter på vores stemmer. Altså Amazon Cloud Hosting med kæmpe massive datamængder, ikke? Watson Artificial Intelligence og styring af vores låssystemer og satellittransmissioner, det hele. Så hvis man er robot i dag, og man har adgangene, så har man også mulighederne. Forestil jer, at man i Tesla, de har højopløselige kameraer, sætter en ansigtsgenkendelse i gang, eller en mennesketype ansigtsgenkendelse i gang, og slår folk ihjel som er dværge, eller nære, eller er chefer, eller hvad man nu har lyst til. Ikke? Det er muligt. Så tænker man, kan det så blive meget værre? Nu ved jeg ikke, om jeg har set den her video, men prøv at lægge godt mærke til, hvad han siger. It allows you to separate the bad guys from the good. It's a big deal. But we have something much bigger. Your kids probably have one of these, right? Not quite. Out of a pile? No. That skill is all AI. It's flying itself. Its processor can react 100 times faster than a human. The stochastic motion is an anti-sniper feature. Genkender dem her lige, ikke? Og lander, fordi den ser hans ansigt. Just like any mobile device these days, it has cameras and sensors, and just like your phones and social media apps, it does facial recognition. Inside here, is 3 grams of shaped explosive. This is how it works. Kan se dukken over til højre. You see that? That little bang is enough to penetrate the skull and destroy the contents. Contents. They used to say guns don't kill people. Well, people don't. They get emotional, disobey orders, aim high. Let's watch the weapons make the decisions. Now, trust me, these were all bad guys. Now, that is an airstrike of surgical precision. It's one of a range of products. Trained as a team, they can penetrate buildings, cars, trains, evade people, bullets, pretty much any countermeasure. They cannot be stopped. Now, I said this was big. Why? Because we are thinking big. Watch. A $25 million order now buys this. Enough to kill half a city, the bad half. Nuclear is obsolete. Take out your entire enemy, virtually risk-free. Just characterize him, release the swarm, and rest easy. These are available today. Det, der sker i videoen, det er, at the bad guys får fat i teknologi. Og så misbruger det selvfølgelig mod the good guys. Ikke? Slår præsidenter og alt muligt andet ihjel. Ikke? Og man kan ikke stoppe det, fordi det er jo artificial intelligence. Nu har vi ikke mere tid. Men hvis vi må blive her længere, det ved jeg ikke, så har jeg en masse ekstra, jeg kunne fortælle jer, hvad modtrækket var. Hvis ikke vi har tid, så vil jeg bare lige vise jer en sidste ting. Det er, har I set sådan en her før nogensinde? Sådan en elektromagnetisk pulsgenerator.
Fordi at noget af det, der kan stoppe sådan noget der, elektronik generelt, det er EMP. Det er sådan noget, der kommer i volts eller i... Den giver en elektropuls, altså elektromagnetisk, både svingninger med magnetisme og med elektricitet. Jeg kan ikke huske, hvad det er, man regner det ud i, men det er rigeligt til at tænde lampen, som du ser. Ikke? Og kan vi få lov at fortsætte lidt? Er der nogen, der vil høre mere? Fordi så har jeg... jeg viser det sidste så, fordi nu viser jeg den her AMP, ikke? Og det her det er et eksempel på en fyr, der har bygget sådan en selv, og han er ude for at samle lidt penge ind til sit Hacker Incorporated firma, så han har lavet den der Nivus batteriens spole og fire komponenter, og så kan han ellers fylde penge på spilleautomaten, fordi den påvirker elektronikken. Hvis man skaler den her teknologi lidt op, er det vildt, ikke? Og det kan man købe færdiglavet ting. Det koster $6 at fremstille sådan en. Det her, det er en EMP oppe i hjørnet. Det er en drone. Det dernede, det er en pacemaker. Og hvis man flyver rundt på strøget og tæt på folk, så kan man slå dem ihjel, hvis man har en kraftig nok EMP-puls. Ude på nettet, ude på Tornettet, kan man købe sådan nogle EMP-designs, hvor man kan bygge dem selv. Så tænker jeg, er der nogen, der har gjort det nogensinde? Det her, det er en YouTube-søgning. Ja, det var der altså et par stykker, der havde. Og det kan være en kassevogn, ikke? Og så kan man bakke det op af væggen, og så kan man ødelægge helt serverrum med en elektromagnetisk puls ind i serverne. Du kan ikke restore en server, hvor det hele er brændt af. Det her det er det samme koncept, bare med mikrobølger. Der skiller man mikrobølgeovnen ad. Ham der, han er det russiske pendant til Mythbusters. Og han har en kollega, de klæder sig ud i sådan noget sølvpapirstøj, kører rundt og skyder på alt muligt, knaller der et fjernsyn og radioen og alt muligt, med den der mikrobølgekanon. Det nede i hjørnet dernede, det er fra CIA's bog om sådan noget med interception og kunne slå folk ihjel på smarte måder. Og der kører de så mikrobølger gennem væggen og koger folks maver og gør dem syge og dårlige. Sådan noget mikrobølger der, det kan også flyve. Det her Boeing, der er gået med i kampen, det der ligger der, det er en magnetron fra en mikrobølgeovn. Det der, det er sådan et koncept med batterier og nogle pulser og nogle retningsbestemte antenner. Og det her, det er sådan, der ser ud, når det bliver weaponized. Og det her, der kommer nu, det er en lille film, der viser en installation, de har lavet. Et øget område, hvor de sætter en computer op, som skal ligesom simulere, at det her, det er lige her for eksempel, eller et industrikvarter. Og så flyver sådan en forbi og fyrer en puls af. Prøv at lægge mærke til computeren her om bagved. Den flyver bare forbi. Vi ser den igen. This video recorded during an earlier test shows what Champ is capable of. Watch the computer screens in this office as the directed energy hits the building. While the computers were not out, there is no structural damage. Sådan der stopper man helt land i at fungere. Amerikanerne har brugt... Ja, det spytter CD'en ud. Man har ikke CD'er længere. Det er virkelig en gammel film. Ikke? Amerikanerne har brugt lang tid og mange penge på at sikre deres infrastruktur mod EMP. Fordi man kan bygge bomber i dag, der er designet til at lave EMP-pulser. Fyrer man sådan en af 400 km op i luften, så rækker man fra kyst til kyst i USA. Og ødelægger stort set alt elektronik. Man har 50% af kraften i kystenderne fra der, hvor man fyrer af i centrum. Det er modificerede atombomber, som ikke giver en radioaktiv stråling, men er designet til at lave det kraftigste mulige EMP-felt. Man kan godt beskytte sig mod EMP, men problemet er, det er ikke realistisk. Så det, jeg vil frem til med det her, det er, hvis man nu har et firma, man skal beskytte den mod nogle ting, som er sådan nogle ekstreme ting, så er det bedre at tænke i en recovery plan. Har vi offline backup? Ja, det vil det. Disaster recovery planer. Mod de her mærkelige ting, der kan ske. Ransomware var ikke noget, man kendte så meget til for mange år, eller 4-5 år siden, ikke? Det var sjældent. Og nu alle ved, hvad det er, ikke? Og man får krypteret alle sine filer. Jeg plejer at sige, at man skal ikke få nogen gode idéer, når man ser alle de her ting, man kan gøre. Men det er faktisk netop det, man skal få, ligesom ham her fyren. Han har bygget sin egen bilalarm fra sådan en Tesla-coil. Og I kan forestille jer, at politiet render rundt med dem her og laver ride control til fodboldkampe, og nogen ikke gør, som de siger. Så tænder de for den, så ligger de i tisse af bukserne, ikke? Der er ikke nogen, der stjæler ham deres bil. Så der er rigtig mange smarte ting, man kan bruge den her teknologi til, hvis man udnytter den rigtigt og tænker rigtigt. Og så tror jeg, at vi bliver nødt til at slukke af. Altså hvis I har lyst til at høre mere, jeg har parkering til kl. 20, jeg kan bare forlænge, så har jeg altså, jeg har rigtig meget andet. Jeg har, hvordan man finder hacker og historier om unge piger, der bliver udnyttet på nettet, hvor de hugger deres billeder, og så hvordan vi finder dem. Vil I høre mere? Når man arbejder med incident response, så får vi nogle gange nogle sjove opgaver.
og også for venner og familie. Min kone, hun har en veninde. Og min veninde, hun risikerede, hun kom ud for, at nogen havde hugget hendes billede på Facebook og lavet sådan en falsk profil inde på en sexsite. Og en af hendes venner havde kontaktet hende og sagt, nå, jeg kan se, du er single, og du vil gerne finde nogle nye venner med fordele. Så skal vi ikke finde ud af et eller andet. Han var lidt speciel fyr, og også fordi han kom på de her sites, og hun blev lidt skræmt, og hun spurgte, om jeg kunne hjælpe hende. Og en af de ting, vi brugte til at finde vedkommende og finde ud af, hvad der var sket, det var det her, der hedder canary tokens. Det er sådan en slags, man bruger kanariefugle nede i miner, eller det gør man stadigvæk, fordi de dør ret hurtigt, når der kommer gas eller andet. Når de så dejser om over i buret, så ved man, at man skal op, fordi så er der et eller andet i luften. Så derfor er canary tokens sådan en early warning. Man kan lave nogle mails, man lægger i sin postkasse, og så når nogen læser dem, så får man en mail. Man skal selvfølgelig ikke sende det til den samme postkasse, vel? Så finder dem, der har kompromitteret ens postkasse ud af det. Men så kan man se, at nogen har læst ens mails. Hende her, Diana hedder hun. Det var hendes billede, der var lagt ind på den her profil, og den så sådan her ud. Og det eneste, jeg havde at gå efter, det var de her knapper. Og jeg kunne se ud på nettet, på Google-søgninger, nogle sammenligninger af de her knapper, at det var et site, som hed Matchclub. Og hun havde fået at vide af hendes ven, at det var noget, der hed noget med match date, eller noget meget pænt sted. Men det viste altså at være et lidt mere lyssky. Da jeg kiggede ud på nettet, kunne jeg se, at det var noget, der havde været i medierne mange gange, og prøvet at snyde folk til at chatte med nogle søde piger inde på nettet. Og så skulle man betale for at chatte med dem. Og de her piger skriver rigtig meget til folk, der logger ind på de her sites, og prøver at få dem til at chatte med dem, og så skal de betale for at kunne svare. Ikke? Vil du ses? Skal vi have sex med det samme? Jeg kan ikke svare uden at betale. Ham der, gutten, der var der i øvrigt, ikke? Ham der, han havde brugt 20-40.000 eller sådan noget på at chatte med kvinder derinde. Han ikke vidste, var falske profiler. Så jeg tænkte, okay, de har lavet hendes falske profil. Jeg laver også en falsk profil. Så prøvede jeg at uploade nogle forskellige billeder og sådan nogle stock-fotos ud fra nettet af. Dem kunne de godt se, var billeder, jeg havde hentet ud fra nettet af. Så det sidste, så lavede jeg sådan en skæg og blå briller, uploadede en profil. Og i det øjeblik, jeg havde trykket opret profil, så kom der en mail fra hende her. Hvad hedder hun? Glade Løvet, 69. Jeg brugte Thor Exit noget. Jeg brugte en dansk Exit noget. Og jeg kom ud fra Hvidovre af. Og her står der kærlig Sofie fra Hvidovre. Så det må være en, der bor i min kommune, tror de i hvert fald. Ikke? Og hun spørger, om ikke vi skal have sex med det samme i den stil, og putte, jeg ved ikke hvad. Og så det her billede. Ikke? Der er ikke bare bryster, bare roligt. Det er bare noget sat hen over for sjov. Det gik jeg ud på Google, og så kiggede jeg, om jeg kunne finde billedet. Det er så det her. Sådan en shot, stock-foto, ikke? Så det var ret tydeligt, at det var en falsk profil. Så sad jeg og læste siten igennem og kiggede efter metadata og andre ting, kunne se, at det var sådan en site, der lavede underholdningsprofiler. Så der var rigtig mange af dem, der ikke var ægte, skriver de. Ikke? Der var faktisk ikke eneste kvinde derinde, der var ægte. Ikke én. Så jeg gik ud på nettet, og så gik jeg ind på en site, der hedder Prowl. Det er sådan et sted, der er beregnet til, hvis man sender en mail dertil, så får man en push-notifikation på sin telefon. Og det vil sige, at man kan få alarmer i realtid. Man behøver ikke at skulle læse sin post eller vente på, at det bliver leveret. Det kommer som en pushbesked. Og der taster jeg så en, jeg laver sådan en nøgle og får en e-mailadresse ud af den, og den e-mailadresse, for at de ikke skal se, at, eller for at den skal kunne sende mig en trigger, når nogen læser min besked og trykker på nogle links eller lignende, så putter jeg den ind i den her canary token generator og laver den til sådan et obskurificeret link. Det kan man gøre ude på Google, når det hedder GOGL. Så laver den sådan en meget kort link, så man ved ikke rigtigt, hvad der er bagved. Og så kigger jeg ind i den her site her, og vil begynde at chatte med de her mennesker. Og der sidder jeg ved at skrive, og her er der noget JavaScript, som kan se, hvad jeg taster, og sender det ind til deres server. Så når jeg sletter, kan de også se det. De kan se, at jeg sidder og taster realtid. Og i det øjeblik, jeg taster det der GOGL-link ind, så går der kort øjeblik, så trigger min canary token. Jeg har ikke submittet besked nu, for jeg har ikke betalt. Jeg er ved at finde ud af, hvordan man får lavet et Visa elektronkort. Og det er så noget fra Tokyo og Japan af. Det viser sig, at det her det er sådan noget, en endpoint protection, som scanner links og finder ud af, om de er farlige, som trigger den. Men kort tid efter, så trigger den igen. Og der var hun pludselig blevet interesseret i mig, uden jeg havde skrevet til hende. Jeg kom på listen. Ikke? Tilføjet dig som favorit. Det er da meget dejligt. Ikke? Får igen at lokke penge ud af mig. Det her, det er et eksempel på, hvordan den ser ud, når den trigger, og man kan lave sådan nogle links, man trykker på. Men canary tokens kan bruges til, at man kan lave et Word-dokument, man kan sende til nogen. Og når de åbner det, så får man besked om, de har åbnet det. Man kan lægge det ind i en PDF. Og PDF'er fungerer sådan, hvis man bruger Adobe-readeren, at når man åbner PDF-filen, så popper den op og siger, jeg er ved at kommunikere ud på nettet. Må den det? Så kan man sige, nej, det må du ikke. Men selvom man siger nej, fordi det er faktisk allerede for sent, så kommer der en canary token trigger. Fordi PDF-dokumentet,
det har et link. Her står der canarytokens.com. Ikke? I det, man åbner PDF-dokumentet, så cacher den det navn op ude på nettet. Den laver et DNS-opslag og siger, den har den her IP-adresse. Så når han en dag trykker på linket, selvom han siger nej, så hvis han siger ja, når han trykker på linket, så behøver jeg ikke lave en DNS-opslag. Så kan jeg bare gå direkte ud og hente den der side, hvad det så end er. Så går det hurtigere. Så man kan ikke stoppe et PDF-dokument i at sladre, selvom man siger nej. Så derfor er det smart at putte det ind i et PDF-dokument. Man kan også lave et falsk billede, man lægger ud på nettet. Når nogen ser det, så trigger Canary Token. Man kan lave en falsk LinkedIn-profil, så nogen linker ind med den, får man det at vide. Og man kan lave en exe-fil, så hvis man har en kodegenerator til, eller en program, man sælger, så lægger man ind i kodegeneratoren. Hvis nogen hugger den, så kan man se deres IP-adresse. Hvem er det, der har hugget den her kodegenerator? Hvem er det, der har gjort noget af alt det andet? Man kan også få nogle ting til serverer, som er skjulte processer, der holder øje med, hvad der kommer i logfiler, og så sender sådan nogle triggers ud. Man kan lave QR-koder, man sætter ud på toilettet, og når nogen scanner dem, så ved man, at folk sidder på toilettet, eller man sætter ned i serverrummet. Og så sætter man sådan nogle QR-koder på alle serverne, hvor man skriver administrator-login, colon, administrator, eller root, eller hvad det er. Ikke? Kodeord, og så QR-koden. Og hvis nogen scanner QR-koden, så ved man, at nogen er nede i serverrummet, som ikke skal være der. Eksempelvis. Ikke? Man kan også gøre det her, og det er det, jeg synes, der er smart. Det er, at man i Windows har en funktion, der hedder en desktop-ini-fil. Har I nogensinde set den der åndssvage fil der, og slettet den, eller synes den er irriterende? Inde i den, der ligger der en beskrivelse af ikoner, som skal bruges til, for eksempel her er der en PC, ikke? Og her er der en PC med en globus, og her er der en mand med en folder, og her er en skraldespand. De ikoner er beskrevet inde i desktop ini. Hvis man ændrer den fil, og i stedet for peger på ikoner, der ligger på computeren, peger ud på nettet, på et netværksshare, ud på internettet, jamen så vil den computeren, den vil gå ud på nettet og finde den ikon. Hvis man så pakker den her desktop-ini ind i en zip-fil, hvor ens backup ligger, eller man lægger den ned i sin folder nede på netværksshare, der hedder privat, og nogen browser ind i den folder, så vil computeren prøve at finde ikonet til at vise folder-ikonet, og så vil Canary Token trigger. Og så kan man se, at nogen har hugget ens backup, eller pakket den ud. Hvis man får taget backup ud i byen, og man lægger de her Canary Tokens filer ind i, og de påstår, at de krypterer den, og de får stjålet deres data, og nogen afkrypterer og får fat i ens data, så ved man det. Så jeg kan også se, at man kan lægge sådan nogle Canary Tokens ind alle mulige mærkelige steder. Og i skyen i øjeblikket, der skal vi alle sammen ud og leve, fordi vi ikke vil have vores server stående her lokale for dyrt og drift. Så sådan noget her, det er smart. For så ved man, om nogen kigger på ens data. Det her, vi sælger ikke sådan noget Dubix. Vi har intet med det at gøre. Men man kan købe sådan nogle hardware-dimser. Og så kan man sætte dem til sit LAN rundt omkring i DMZ-zoner, i HR og hvor man nu i marketing. Og hvis nogen så prøver at hacke den, ligesom med jeg viste jer nogle honeypots i starten, så trigger den og siger, hey, der er nogen, der prøver at logge ind på mig. Jeg emulerer, jeg leger en Windows, en router eller tilbage sådan noget andet. Og så kan man på et lille kort se, hov, der er en, der har prøvet at logge ind over i HR. Måske har vi en kryptolovkørende, måske er der en virus, måske er der en hacker, måske er der et eller andet, man får sådan en early morning. Er det ikke smart? Helt stille. På et tidspunkt, så sagde du et eller andet, du var sådan ikke meget for Windows 10, Windows. Med, ja, det er fordi, Windows er begyndt at ligge en masse telemetridata ud. Så alt, hvad du trykker på, hvornår du arbejder, hvor du sidder henne, hvad din computer har, RAM og memory, licenser, alt bliver sendt ud til Microsoft. Det kan jeg ikke lide. Så det er bare sådan noget personligt, jeg har. Og så deres fokus er hele tiden at få mere data ud, i stedet for at få stabilitet. Så jeg er sådan en Linux-mand. Windows 10 er markant mere sikkert end alt andet. Fordi de blandt andet har introduceret noget, der hedder Credential Guard. Kan I huske, at Mærsk blev hacket her for ikke så lang tid siden? Det, der skete, det var, at de fik en opdatering for et eller andet økonomiprogram, som i virkeligheden var en virus. Det, den gjorde, det var, at den maskine, den kom ind på, der kiggede den i memory. Og så kiggede den op, kan jeg få fat i de login og password, der er cached op i memory? Windows har det sådan, så at den cacher de sidste 10 logins op, Windows 7, som har været på maskinen. Så hvis du tager den med hjem og ikke er på Active Directory og skal logge ind, så kan den se cachen i memory, eller det hvor den har gemt det, at du har været logget ind før, så får du lov at logge ind derhjemme også, selvom du ikke er forbundet til Active Directory. Og hvis man kommer ind som en ond proces i en Windows og kan få adgang til memory, så kan man høste det, så har man login og password. Hvis du nogensinde har fået support af nogen, som er i helpdesken, så har de jo adgang til at logge ind på din computer og overtage den og hjælpe dig og installere programmer. Det kan være, at du ikke har, for du ikke er administrator. Når man er administrator, kan man læse i memory. Hvis man kan exploite sig til at læse i memory, hvor man ikke er administrator, man kan blive det. Det har gjort det program med noget, der hedder en SMB, en Samba eller en Windows Share Exploit.
Eternal Blue, noget fra NSA's hacker tools ting. Så bliver de administrator, hugger passwordet, og så bruger de simpelthen login og password til at hoppe rundt på andre maskiner i domænet. Og der er ikke noget antivirus, der er ikke noget firewall eller noget andet, der stopper dig i at gøre det. Jo, hvis du er segmenteret, ikke? Men du kan hoppe alle steder hen, fordi det er jo det, det er beregnet til. Og det, der så skete i Mærskes tilfælde, det var, at 5.000 maskiner blev inficeret på 15 minutter, fordi den havde lov til at hoppe over på alle maskiner og køre det, den gerne ville. Det, den gjorde, det var, at den lavede en overførsel af en fil til share og kørte den. Og den fil ødelagde så computeren. Windows 10 har indbygget noget, som hedder en credential guard. Så hvis man kommer op på Windows 10, så de passwords, som lå i memory, før man kunne høste, når man var administrator, det er krypteret, det er content, der er deroppe, det er ikke bare til at tage ud og genbruge. Så det er smart. Kommer man ind i et system, kommer man ind og får administratorrettighederne og går efter domainkontrolleren, så kan man generere noget, der hedder en golden ticket. Og golden ticket, Kerberos, det er sådan et authentication system. Hvis du skal i Tivoli her, så får du en billet, når du køber den. Og så kan du gå over til, du kan få sådan et turbånd, ikke? Så kan du vise det frem. Og hvis det holder en dag, og du prøver at vise den frem næste dag, så siger de, man skal også køre ny, ikke? Det er det samme, der logger ind i Windows og Kerberos og får en token. Du kan rende rundt med den og få lov til alt muligt. En golden ticket, det er sådan en, der virker i 10 år. Og den virker endda sådan, så du slet ikke behøver at, du behøver ikke at kontakte domænekonsul eller noget andet. Dem, som du er authenticeret overfor, de stoler på, at det der, det er i orden. Det er fint. Du får lov at gøre det. Og hvis hackerne kommer ind og får genereret sådan noget, så har de jo en adgang til hele miljøet lige så langt, som de overhovedet gider. Det er ret svært at rydde op efter. Og det var noget af det, som Mærsks udfordring var, da det skete. Ikke? Ja, man ved ikke, om de har kørt en golden ticket. Jo. Det, jeg har lige to små ting mere. Det er hacking med radiobølger. Det er sådan blevet ret populært de sidste 4 år. Man kan, ham der gutten, han har lavet sådan nogle radiosender og modtager. Og før i tiden, der skulle man købe sådan noget ret dyrt, når der kostede 30.000 kroner. Så er der ikke så mange børn, unge, studerende, der legede med. Men i dag, der kan man købe sådan nogle sticks og små kasser. Dem der for 1.000 kroner, 500 kroner. Det begynder at være inden for budget, selvom man er studerende. Det fede er, at man kan jo lege med alt muligt derude i samfundet. Man kan skrue på termostaten hos naboen. Han får kold og varme. Ikke? Det der, det er svigermors pacemaker. Den kan man reprogrammere. Der skal lige en magnet op foran for at åbne read-kontakten. Det er magnetkontakt. Så er det omkring 200 MHz. Så ligger hun der. Det der, ikke? Dem ruller de ud, når der er vejarbejde. Der kan man optage det, der bliver sendt, når de skifter til grønt. Så kan man replay det, og så kan man altid få grønt lys, når man trykker på send-knappen. Det kan man bygge med bitte små elektroniske dimser. Jeg har nogle liggende herovre som eksempel. RFID, det er også radiobølger. Kameraer, der sender noget med trådløs, kan man jamme. Man kan også injekte ting i, hvis det er ukrypteret. Router, det siger næsten sig selv. Man kan sætte sig på sidelinjen og de-authentikere folk. Man kan smide folk af netværket. Og der findes små hardware-dimser, man kan købe. Jeg har også nogle med her, hvor man tænder dem, og så kan man ikke komme på nettet mere. Ingen her kan komme på nettet. Det, der sker, det er, at dimsen derovre, den siger til access pointet, dig, du vil godt logge af. Jeg er dig, siger den. Så siger access pointet, nå fint nok, så her, så bliver du smidt af. Så står din enhed og siger, fanden, nu bliver jeg sgu smidt af. Hvad sker der? Jeg logger på igen. På igen. Så siger dimsen derovre en gang til, ja, jeg er ham derovre, jeg vil logge af. Okay. Og det bliver ved med at ske. Og når din computer, telefon eller andet har gjort det 10 gange, så siger den, hvor du er, det er lort, det virker ikke. Jeg tager den næste på linjen, eller den næste på listen. Hvad er det? Det er airport. Open wifi. Og så er du over på mit wifi derovre, ikke? Og så har hackeren opnået det, han gerne ville. Hvis man bruger en teknologi, Cisco har den, Ruba har den, som hedder 802.1w, så er der en sekvensnummer med, hver gang man snakker med access pointet. Hvis hackeren ikke har det sekvensnummer, kan han ikke smide dig af. Så der er nogle mitigeringsmuligheder, ikke? Men med radiobølger, der kan man bare jamme. Så er der bare jamme, så der ikke er noget signal i luften. Det kan jeg pejle. Jeg kan finde ham derovre, ikke? Den anden, den er lidt sværere at finde ud af, fordi det er sådan nogle små beacons, der kommer. Men radiobølger kan bruges til fantastisk mange ting, hvor man ødelægger noget. Ringklokker. Prøv at forestille dig, at jeg flyver min drone hen over København og sender på ringklokkefrekvensen. Så kan jeg ringe på hele København, ikke? Droner, det der, det er sket. Amerikanerne mistede sådan en drone, fordi der er nogen, der GPS-spoofede. Jeg har udstyr liggende derovre. Færdige små håndholdte computere med radiosender i, hvor man kan emulere en GPS, og så kan man flytte jer til Grønland. Da folk spillede meget Pokémon, siger ikke, det er det ikke gjort, men man kunne have gjort det her. Og de står derude og fyldt med mennesker, der skal fange en eller anden Pokémon, så kan man jamme, så er der ikke noget GPS-signal, så er de alle sammen væk. Og hvis man gør noget andet, man spoofer GPS-signalet, så de ryger til Grønland eller et andet sted hen, lynhurtigt, så siger Pokémon-søgeren, hovsa, I snyder vist, I bliver bandet for Pokémon for evigt. Så kan I spille Pokémon længere. Og hvis man gør det med en drone, så kan man påvirke, hvor det er, den flyver henne, så den lander et forkert sted. Og det var der nogen, jeg tror, det var israeler, der gjorde det. Men man har ikke fået påvist det endnu.
Og man har set amerikanske styrker gå i land i det forkerte sted, fordi deres GPS er blevet jammet. Og så render også nogle G.I. Joes rundt og forkert sted, ikke? Det er sgu uheldigt. Det der, det er naboens garageport. Han kan ikke lukke den. Bliver ved med at åbne og lukke hele tiden, ikke? Og det der, det er sådan en til bilen, til rolling key codes, når man skal låse sin bil. Så kan man optage det og replaye det og sætte sig ind imellem og forsinke det. Så hver gang jeg trykker, så virker koden ikke. Den bliver lige optaget. Næste gang jeg trykker, så sender den den forrige kode, og så er den hele tiden ind imellem. Og så kan hackeren altid aktivere en åbning af en bil. Og det er sådan nogle færdige små byggede enheder. Så radiobølger, de er fede at lege med. Det der, det er en mus, som måske mange af jer har, ved jeg ikke. Eller mange bruger i hvert fald den mus. Og den lille donkel, der er der, kan I se den? Den der, den indeholder noget firmware, et lille program, som tager imod radiokommunikation fra musen på 2,4 GHz. Det, der ligger dernede, det er en donkel, man normalt bruger til at styre droner med. Den sender ret kraftigt. Den sender med 200 milliwatt. Og det rækker altså et par hundrede meter. Det, jeg har her, det er en lille håndholdt bygget enhed, som indeholder en Raspberry Pi, det er en lille minicomputer. Så sådan en her. Og så emulerer den de radiobølger, som musen normalt vil snakke med den der donkel med. De fleste, der har sådan en mus, de sætter donklen i, musen i tænder, så virker det. Alle er glade. Der er ikke nogen, der installerer det program, der følger med, fordi det er jo bare sådan noget crapware, der ligger nede i hjørnet og kører altid. Ikke? Hvorfor skal det være der for? Havde man gjort det, så havde den opdateret firmwaren på musen, lige snart man fandt ud af, at der var faktisk en sårbarhed. Og den sårbarhed går på, at man som hacker med radiobølger kan lege keyboard. Og så kan man taste på keyboardet her, det er Human Interface Device i Windows. Og så taster man løs derovre på. Og de kan ikke nå at gøre noget. Hvis den er logget på, og man sidder og arbejder, og jeg kommer forbi med den her lille håndholdt, så sidder der nogle knapper herude, så kan jeg vælge, hvad jeg vil. Så kan jeg trykke på den første knap, så skifter den baggrundsbilledet til My Little Pony. Det gjorde den op i Dubex. Der var eddermame mange, der råbte, kæld derude. Og så siger jeg, så må I opdatere jeres firmware på jeres dongle. Ikke? Det har været kendt længe, at den der sårbarhed findes. Og er man hacker og flyver rundt med droner, så er det kryptologger i stedet for ude i industrikvarteret. Ikke? De forskellige payloads har brugt vi til, når vi laver penetration test, eller vi laver sådan nogle awareness test, hedder det. Ikke? Så går vi ned gennem en afdeling, hvor folk mener, at de har styr på sikkerheden og patchet det hele. Og så påviser vi, at det popper op med My Little Pony der, eller en iCar-fil, som er sådan en testvirus. Det er en streng af tekst, som er specielt formateret, så det ligner en virus. Alle virusscannere og alting, der har noget med virus at gøre, de trigger på den. Men det er ikke en virus. Det er bare en falsk virus. Så den popper op og siger, at du har en falsk virus. Og så kan man så påvise, at antivirusen virker, og man kan også påvise, at de ikke har patchet deres firmware. Ikke? Det her, det er den dim, som kan jamme GPS'en. Den har jeg haft med i flyet mange gange. Jeg har lige været forrige år til Schweiz, hvor jeg skulle ned og lave sådan nogle test med wifi for nogle CIO-folk. Og jeg havde den med, og jeg sad og lyttede radio på den i flyet, for den kan også virke som en radio. Og hvis jeg havde emuleret en GPS, skal jeg forestille jer, at Ground Zero er her, og jeg så flytter den hernede. Hvad sker der så med flyet? Hvis jeg skal til Aalborg og gerne vil til Maldiverne, så er der nok ikke nok brændstof. Men ham gutten, der har lavet det her firmware til den, han kalder den Havoc. Han skriver på sin hjemmeside, Havoc kan man lave alle mulige ulykker med, eller hver brug den, det gør jeg ikke. Og så har man set videoer, hvor nogen, inden han har frigivet koden, går ud med den der og slukker og tænder lyset rundt omkring i smarter cities. Og leger med de der billboards inde på motorvejen, hvor der står alt muligt. Ikke? Så står der nogle grimme ting i stedet for. Aflytning af mobiltelefoner af DECT-telefoner. Og radioen, den har sådan en lille display, der kan man skrive i. Store idiot, eller sådan et eller andet. Så når dem, der kører foran og hører radio, så skifter displayet. Der er rigtig mange muligheder med radiobølger. Og radiobølger er også telefoni. Nu har jeg godt nok lige puttet en anden ind imellem, men det her, det er en sender, som kan lave et GSM, et telefoni 2G access point. Man kan også godt lave 3G, men det gør det lidt svært, for man skal have certifikater og andet at spille. 2G, gammel teknologi på telefoner. Hvis man jammer 3G og 4G, så vil jeres telefoner gå ned og køre 2G, så længe telefonerne stadig kan det, og det kan de. Og grunden til, at jeg kiggede på det her, det var fordi, jeg kunne godt tænke mig at lave mit eget 2G-netværk, det har fundet ud af, det kunne man på et tidspunkt, hvis man var radioamatør, det er OZ1NOR, og man skal have en A-licens, og der var visse frekvenser, som blev brugt til medicinsk testudstyr, man må bruge det til, men i dag, der må man ikke sende på de frekvenser. Så skal man ind i Faraday Cage, som du snakker om tidligere. Ikke? Så kunne jeg lave mit eget 2G-netværk, så fandt jeg ud af, at sådan nogle ure her, kunne man købe ude på nettet, de kostede under 100 kroner. De var helt vildt billige. Der er Android i, som man bruger i telefoner. Der var Bluetooth i, der var ikke Wi-Fi i, men der var 2G i. Og så er de helt vildt billige, ikke? Og inklusiv fragt.
der stikker noget under. Så tænker jeg, okay, kan det være, at Kina har indbygget en bot-funktion i urene? Og jeg ved godt, jeg går med sølvpapirshat altid, ikke? Og så tænkte jeg, det vil jeg undersøge. Jeg købte et par uger, og så satte jeg dem til, så fandt jeg ud af, at der ikke var wifi, så jeg kunne ikke lave mit man in the middle og sniffe og se, hvad de lavede. Kun 2G. Så fik jeg det op at køre. De koblede på, jeg havde min egen SIM-kort. Jeg skrev min egen kode til SIM-korten, og fik dem til at connecte til mit netkort, eller til mit testnetværk. Og når jeg så startede ugerne, så kunne jeg se, at de kaldte ud til Kina på en eller anden cloud hosting sted. Og så kort tid efter kontaktede det samme sted ugerne udefra. Og ugerne tog imod kommunikationen. Og hver gang jeg googlede, så kunne jeg se, at det var en kinesisk Google, der svarede. Og så formaterede den med den Google, jeg havde spurgt efter. Google.dk, Google.com. Så altså, der var et eller andet i ugerne. Jeg har ikke 100% beviser for det, men jeg vil sige, det har jeg nok alligevel. Alle de uger, der bliver solgt, de var inficeret på forhånd med et eller andet. Så hvis man nu er Kina, og man vil opbygge et smart netværk, botnetværk, og vil angribe USA med noget, der ikke umiddelbart kan stoppes, ind i urene, sælg dem billigt, millioner af mennesker køber dem, de er lækre, de har et stort batteri, ikke? De holder længe, alle holder dem ladet op, fordi man godt kunne tage telefonen og snakke i telefonen, ikke? Og så når man angriber, så kan jeg ikke komme ud og stoppe det, ingen kan stoppe det, fordi det er alle mulige forskellige teleselskaber, der har SIM-korten, ikke? Og alle mulige uger rundt omkring i det. Det er umuligt at stoppe. Genial botnet, ikke? Det her, det er et tool, som man så bruger, hvis man skal inficere noget. Jeg tænker, hvad kan de bruge? Hvad kan de egentlig gøre på det her ur? Det kan man ud og købe. Droidjack.net koster et par $100. Nogen kan finde dem, hvor de er cracket og gratis, og så er de fyldt med malware. Så hvis man skal sidde og lege hacker og inficere nogen, og man får det ned, så bliver man selv inficeret. Det fungerer sådan, at man går ud på nettet. Det er til Android-telefoner. Man downloader en APK-fil. Det er en exe-fil i Windows-verdenen. Et program. Det kunne være en lommelygte-app. I mange tilfælde, så det de gør, det er, at de downloader noget, som koster penge. Et eller andet fedt spil. Og så inficerer de den med den her bagdør, og så ude på nettet ligger de den et eller andet sted, og så man kan downloade den, distribuere den. Så siger man til børn, hey, I kan få det spil gratis, hvis I bare går herud og henter det, i stedet for ind i Google App Store. Det gør folk så. Og så i det øjeblik, de har installeret den, så har man overtaget telefonen. Det her, det var en site, jeg lavede, hvor man så kunne downloade det her program, hvor der var noget reklamer og nogle spil. Den findes stadigvæk derude, bare på en anden Amazon. Hvad hedder det, adresse, og så var det en lommelygte apps, og så kan I se, når den starter op, så skulle man give adgang til alle mulige mærkelige ting. Jeg kunne overtage telefonen, jeg kunne lytte med på den, jeg kunne ændre i telefonbogen, jeg kunne tage billeder, jeg kunne lokationstrack den, jeg kunne lægge ting ind i telefonbogen. Så hvis det nu var Trumps telefon, kunne jeg lægge Putins nummer ind, jeg kunne ringe op til Putin og påvise, at telefonen havde ringet til ham, og så kunne jeg afinstallere mig selv bagefter. Så jeg kunne manipulere alt, jeg kunne gå på links, jeg kunne starte ting op, jeg kunne huske adressebogen. Jeg kunne se sms'er, jeg kunne se slettede sms'er, jeg kunne se billeder, jeg kunne se slettede billeder. Så hvis nogen tager et billede af elskerinden og sletter det, så kunne jeg se det. Så alt var bare synligt. Det er en færdig pakke, man går ud og køber. Ikke? Og hvis nu de havde gjort det i uret, ja, så kunne man holde øje med alt muligt. Og så hørte jeg samtidig en historie fra nogle af de mennesker, jeg omgås, som kom til at tale over sig. De havde lavet en test hos forsvaret, og det var så ikke nogen hemmelighed, men det troede jeg, det var, hvor at, de havde testet forsvaret med uger, de havde givet til en eller anden, altså armbåndsure, og så havde de hacket deres smart TV. Så smart TV'et havde haft kamera eller mikrofon i, og uret havde kamera, og uret var lige vinklet, sådan, så når man stod der og snakkede med nogen med sit ur på, så kunne de se, hvad der var på skærmen. Og så kunne de så påvise dem, der testede dem, at de var blevet hacket via deres armbåndsure. Det synes jeg var en lidt sjov historie. Og det her, det er sådan en, jeg har til IT-afdelingen. Jeg tror, det er den sidste, jeg har. Det er sådan en lille smart trick til, hvis man bliver udsat for DDoS-angreb. Jeg skrev med ham her, som havde noget, der hed ddos.city. Og så har jeg brugt rigtig lang tid på at få oprettet en Skype via Tor, så det var så anonymt som overhovedet muligt. Jeg havde selv på et tidspunkt haft sådan en bitcoin-miner, hvor jeg havde bitcoin-minet et eller andet 0,0, meget få kroner. Noget, der svarer til 3 euro. Og det kostede det at købe et DDoS-angreb. Så havde jeg haft kontakt til en hollandsk internet service provider, og spurgt ham, om vi kunne lave et DDoS-angreb på en hosted site hos ham, i 10 sekunder. Og det fik jeg lov til. Og så købte jeg et DDoS-angreb af ham her. Det er normalt modstander af, fordi man giver dem jo penge, så de får lavet al deres kriminelle aktivitet. Men jeg havde et formål med. Det var, at jeg ville optage alle de bots, der angreb mig, IP-adresse, og finde ud af, hvor kom de fra. Jeg lavede angrebet. Det er ikke det her. Og det varede i 7 sekunder eller 3 sekunder, meget lidt. Og så gik hosten ned og døde. Men jeg fik logget alting. Og da jeg så analyserede de her IP-adresser, der var bagved, så kunne jeg se, at det var sådan nogle firmaer, som nu siger jeg ikke de rigtige firmaer, som HP eller IBM eller noget andet. Det var store firmaer, veletableret, hvor deres infrastrukturserver og deres webserver blev brugt til at lave DDoS-angreb. Og det vidste de ikke.
Og det er jo en ret smart måde at finde ud af, hvad det er, der er på, så diffuse det, sluk det. Men det gør man ikke, fordi man må ikke lave DDoS, man må ikke betale for det. Så når de så gør det i virkeligheden, så optager man IP-adresserne. Det gør vi. Og så finder ud af, hvor kommer det fra. Så bagefter, når det hele er overstået, så går man ud og gør noget ved det. Det med at få det overstået. Her kan I se, der er voldsomt båndbredde forbrug pludselig. Ikke? Det var et eksempel fra en af vores kunder, som blev udsat for et DDoS-angreb og havde været det længe, og det blev bare ved. Og normalt så stopper det efter et par timer, så er de ikke råd til at betale mere af dem, som kører det. Men det her, det var specielt et. Det var et, som man kalder for et torrent-angreb. Så hvis nu kender I torrent, BitTorrent, skal hente piratprogrammer eller film eller noget andet ned, så bruger man torrent. Og torrent fungerer sådan, så hvis nu nogen uploader en torrent-film med den nyeste James Bond-film eller pornofilm med Pamela Anderson eller et eller andet, der er populært, så ligger det op på en server med en hashstreng og noget, og så fortæller, at den første kopi af den fil ligger der. Når en har hentet den, så begynder han også at dele det, og så er der mange, der begynder at dele det. Så kan man hente små dele af filen alle mulige steder fra i torrentnettet, så det er svært at lukke det ned. Men første gang ligger det et sted. Og det, de havde gjort i det her tilfælde, det var, at de havde uploadet en fil i torrentnetværket på Pirate Bay, hvor at den pegede ned på deres hovedserver, og alle de her, som prøvede at downloade den her film, de blev bare ved med at prøve at få fat i den fil ned fra serveren af. Og serveren blev ved med at sige, jeg har den ikke, 404 hedder HTML-koden. Not found. Jeg har den ikke. Og de her clients her, de begynder så at sige, nå, men det er nok, fordi du ikke har startet dit torrent-program. Jeg prøver igen om lidt. De blev bare ved for evigt. Så længe folk havde den her liggende på deres BitTorrent-download-ting-liste, så blev det ved. Og det var derfor, det havde stået på så længe. Det fandt vi ud af ved at analysere det, der kom hen imod serveren. Det vi så også fandt ud af, det var, at hvis webserveren sender en 404 not found retur, så bliver de ved. Men hvis man ændrer den kode til 410, gone, jeg tror, den hedder 410, så stoppede de bare sådan der. For det var bygget ind i torrent-klienten, at når den fik en 410 not found, så betyder det, at manden har slettet den fra sin torrent-sharing af. Og så stoppede, alt stoppede bare lige med det samme. Vil det sige, altså en torrent, der bruger det de computer, som der nu bruger... Hvis du vil hente noget, ikke, så er du en del af torrent-netværket. Hvis du deler det, du har downloadet, når du downloader, deler du det. Det er en del af protokollen. Mens du er ved at downloade det, ikke? Så hvis du har downloadet den her stump her, ikke? Og jeg har downloadet den her stump, og vi skal have hver vores, så begynder vi at snakke sammen. Og så har han en tredje stump, så snakker vi begge to over til ham og henter den tredje stump. Så der er ikke nogen, der har den hele stump endnu. Men når vi har det, så kan vi vælge at stoppe, så vil vi ikke dele mere. Så flytter vi os væk fra og slukker det hele, ikke? Eller bare lader det være, og så bliver det delt. Og det var det, der skete her, ikke? Det blev ved. Det her, ikke? Det var der en radiostation herinde i København, der hedder nummer 24 i navnet. Jeg ser ikke, hvad det er for en. De havde også det her. Og dem, de ringede til mig og spurgte, hvad skal vi gøre? Så jeg sagde, prøv lige at gå ind i, har I en webserver, eller har I en F5, eller hvad har I for noget? Og de havde så noget, der kunne ændre det svarkode. De brugte, jeg tror det var htaccess, som her. Og så lægger man et lidt nørdekode ind i, hvor man bare ændrer svaret. Og kort tid efter, så var der ikke nogen, delt også længere. Fordi de også havde brugt den samme metode. Det var jo ikke hver gang. Men sådan nogle små tricks findes der masser af. Vi siger ikke så meget om det. Nu har jeg lige sagt en af dem her, ikke, til jer. Forhåbentlig er I ikke de onde hacker. Måske sætter på større, jeg ved det. Så der var kalikørende. Og så findes der selvfølgelig en masse DDoS-protection ude på nettet. Der findes noget, der hedder Imperva, og der findes noget, der hedder Cloudflare. Cloudflare er gratis, hvis man har sin egen hjemmeside. Lige prøv det af. Og den DDoS beskytter en. Og så har jeg ikke mere for i dag.